God aften derude. Mit navn det er Jesper. Jeg har taget to kammerater med. Rasmus Bæk, Henrik Jacobsen. Du har fundet det rigtige link. Du sidder og ser Face Off. Vi er totalt spændte. Og vi er... Ja, men det sidder i min krop. Fuldstændig. Det sidder i min krop, fordi at det her, det har vi ventet på i 2 år. Og nu er vi her. Vi står i Forum Horsens. Vi har fået kongepladser i dag. Vi er simpelthen gået fra business class til first class. Det må man sige. Hvis du SAS Premium. SAS Premium. Premium loungen. Ja. Jeg har jo ikke engang været en del af det her. Og jeg er jo måske ellers ikke en mand, der sådan er meget for at stå ved mine følelser. Men sådan lige her i dag, der var der faktisk sådan lige den der... Der lige ramte den, ikke også? Ja. Det bliver rigtig, rigtig fedt. Og det bliver... Det bliver rigtig, rigtig dejligt. Det bliver... Specielt inden, at vi skal lukkes ind igen. Det bliver så fedt. Det kan være, at du sidder derude og har set Face Off de sidste 7 år. Kender til alle disciplinerne. Kender måske også endda navnene på alle gymnasterne. Mega fedt. Klap dig selv på skulderen. Du er en vaskeægte Face Off-fan. Det kan også godt være, at du sidder og tænker... Jeg så et eller andet på sociale medier med nogen, der hoppede højt og sådan noget, men jeg ved ikke noget om gymnastik. Lige så meget velkommen til dig. Det vi skal se i aften, det er en gymnastikkonkurrence. Vi har 4 hold, som skal duellere og kæmpe om sejren om at blive vinder af Face Off X Crew 21. Crew, fordi at det er en holdkonkurrence. I går der havde vi en individuel konkurrence, det tænker jeg, den kan vi lige snakke lidt om lige om lidt. Men i dag, der er det altså 4 hold, der skal tørne sammen. Vi har et hold, der hedder Team Jotnar. Det er drenge fra Norge, fra Sverige, fra England. Fra, har vi portugiser med? Jeg har også enkelt portugiser. Yes, man. Ja. Mega fedt. Den var lige sådan lige lidt... Han havde lige lidt ømme fusser, ja. Rodrigo. Men mega dejligt at høre, at han er blevet klar. Vores andet hold, det er de helt unge og totalt spændstige gutter på Team Young Guns. De var med for første gang sidste år, og tog alle med storm. Overraskede hele Forum Horsens og alle, der så med på livestream og gik i finalen. Ja. De sparkede Jylland ud, ja. Som... var forsvarende mester 2 år i streg. Ja. Vi har vores tredje hold, Team Fyn. De gik med sejren. Det du de. Har prøvet at være i den der stribede trøje der. Så. Det kan vi snakke masser om også. Ja. Det er sådan nogle... Team Fyn, de er måske sådan lidt mere sådan erfarne. Eller hvad? De er erfarne, de er gode ved klimaet. De er ops på, at dyrene også har det godt. Og så er det et utroligt stærkt hold, som kan nogle forskellige ting. Ja. Og trylle med nogle forskellige spidskompetencer. Ja. Vi skal selvfølgelig nok komme nærmere ind på, hvad det er for. Og det kommer vi også nærmere ind på. Ja, ja. Ja, ja. Og noget, som vi også kommer nærmere ind på, det er, at Henrik, du har lige givet et godt eksempel på det. Du er jo sådan virkelig gymnastikekspert, ikke også? Ja, fuldstændig. Og vi mangler et hold. Ja. Det var meget tidligt, at vi allerede sådan bevægede os ud af et eller andet spor. Det skal vi altså nogen vil mene, med, at det var synd, men... Men vi har også et 4. hold. Ja. Og det er jo Julen fra Team Jylland. Hvor mange gange har de været med tilhørsforhold til Jylland? Det er nemlig rigtigt. Det kan vi godt sige. Reglerne for sådan... hvordan man kan komme på holdene og sådan noget. De bliver mere og mere komplicerede, som årene går. Og det ender nok med, at der ikke rigtig er nogen regler omkring det. Ja. Men reglerne de er altså, at man enten så skal man være bosiddende på Fyn eller i Jylland. Eller også så skal man gå i en forening, som ligger i den, på det hold. Ja. Den landsdel, ja. Som man gerne vil være en del af. Eller også, så skal man have gået på holdet. Altså, så skal man have været en del af Team Fyn tidligere. Så må man altså gerne, lige så snart man har været med på Team Fyn en gang,
så må man gerne flytte til Jylland og lave gymnastik i TGA eller Gellerup, eller hvor man nu har lyst. Og så har man simpelthen sådan et livstidskort til, at man kan, at man kan gå på Team Byen. Vi har jo Christoffer Scherbæk i aften, som er på godt Team eksempel. Jylland. Godt ja. Eksempel. Og er egentlig bosat på Sjælland. Så, lige præcis. Ja. Så har vi vores Young Guns. De må bo lige, hvor de vil. Ja, ja. Og de må dyrke gymnastik lige, hvor de vil. De skal bare være under 20 år gamle. Det er de sandelig også. Yes. Og så har vi... Vi snakkede faktisk med alderspræsidenten på Young Guns i dag, som sådan... Jeg er 2 år ældre end gennemsnittet, og han var 19. Ja. Der kommer nogle skarpe unge knive i aften. Men de har smidt refleksvesterne og revhalerne, og de er eddermame klar. Ja. Jeg tror, mega næste fedt. År, så kommer der sådan et... Det er Torbens venner. Det er dem her. Så dropper vi det der med landsdeler og så videre, så bliver det bare sådan... Ja, jeg tror også bare, vi skal sige... Altså, OB, de har jo også, de har også fodboldspillere, som, som ikke bor på Fyn. Ja. Eller som ikke, altså, ja, ja. Det kan godt være, at vi bare skal have åbnet op for det der. Ja. Ja. Så går det også lidt mere sådan internt. Sådan skal lave nogle, nogle skoler i Afrika, ja. Hvor man sådan kan, ja. Kan komme hertil. Ja. Ja. Lad os gå lidt tilbage i tiden. Lad os sådan lige spole et døgn tilbage. I går, der stod vi også her. Baggrunden, den var sådan lidt anderledes, men der var der stod sådan face-off individuals. Henrik, kan du ikke bare prøve sådan lige at fortælle lidt omkring sådan hvad der skete? Jo, 12 raske unge mænd i deres fineste gymnastikform, noget høj musik, et udskillelsesløb, og så blev der egentlig bare vist diverse kompetencer og kropsfærdigheder frem på aller smukkeste vis. Det endte jo faktisk også en lille smule atypisk, fordi at nordmændene, de stjal sgu både første og anden pladsen i går. Ja. Og det var jo også sådan lidt noget af det, vi rundede af på i går. Det var det her med, at de to stærkeste individualister i vores konkurrence i går, er faktisk på det, der hedder Team Jotnar i dag. Men vi så jo nogle helt, helt vanvittige ting. Og igen, så vi nogle ting, som Faceoff egentlig også plejer at være garant for. Nogle ting, som vi aldrig har set før. Og det glæder vi os. Det glæder vi os. Det kan vi sagtens se igen. Ja. Og vi kan også sagtens se nogle ting, vi aldrig har set før igen. Og det var Jeppe Krog fra Norge, som løb med førstepladsen i går. Og er altså stolt ejer af sådan en basse her. Det her, det er jo ikke bare hvilket som helst trofæ. Det er specielt ikke lavet af plastik. Jeg har selv lidt stående derhjemme, og da vi skulle lave lockdown, face-off lockdown edition, der skulle jeg have den med i bilen fra Odense til Svendborg. Og får den lagt ind i bilen og starter bilen, og det første, der sker, det er, at bilen den bipper, fordi at der er en inde i bilen, der ikke har sele på. Og det var ikke mig. Så det er altså ikke, det er ikke en, man bare lige hurtigt smider op på en eller anden træhylde, man har brugt 5 minutter på at montere. Det er altså en ordentlig basse. Så ja, den bliver han glad for. Det er ingen tvivl om det. Han kan bænke med den de første par måneder. Ja, det, og så kan han sådan træne op. Ja. Til, ja. Han har lange arme. Ja. Det kender du jo faktisk også lidt til, Rasmus. Det er dem med lange arme, der vinder. De lange armes klub. Det er sådan en ting, det skal man være. Ja. For at kunne vinde face-off individuals, så skal man helst være sådan lidt langt. Sådan er det bare. Så det kan du lige måle i spejlet derhjemme, om du har eller ej. Hvad var sådan, hvis I sådan skal tænke tilbage på konkurrencen i går, og tænke sådan highlights, altså hvilke sådan moments ligger sådan tydeligst? Vi sad og snakkede sammen i går, mig og Henrik, efterfølgende, og... Et spring, som jeg faktisk synes ikke blev snakket så meget om, men var fedt, fordi at den stil var ikke rigtig kørt før. Det var Sondre, der lavede fuld araber flik dobbelt strakt, whip flik strakt miller. Det er jo et teknisk meget svært spring. Der går i hvert fald ind og viser, at man kan sådan lidt af hvert. Ja, man kan vinde alle veje. Ja. Og så har jeg Johannes Sømod, som laver triple hofte full out. Ja. Den synes jeg bare, den var fucking fed. Hvad siger du, Henrik? Jeg var rigtig glad for trampolinspringene i går. Jeg synes, der plejer altid at være sådan lidt nogle forsøg på
på quads, på strakte tripler og, og hvad der ellers måtte være. Dem, der var faktisk flere, der landede fire dobbelt saltoer i går. Der var flere, der landede tripler med skruer. Der var også nogen, der kørte strakte tripler, hvor man havde tid til at kaste nogle håndtegn ind imellem og, og så videre. Så jeg glæder mig helt vildt til at se nogle af de her trompetspring igen. Og det var også sådan lidt, hvor vi sådan kunne se, at det er også der, hvor, hvor dem, der ikke er danske, de har noget at skyde med. Ja. Det der med, at de kan bare, løbe stærkt ind i en mini-trampolin, og så kan de bare flyve af helvede til, og så bare nå en masse ting, inden de rammer jorden igen. Og det er faktisk også, det er jo den første disciplin, der kommer nu her. Det er også der, hvor Team Jotner, de sådan har tænkt sig at sætte allermest ind. Ja, de kunne godt gå ind og dominere. Ja. Jeg kan kort sige, velkommen til alle jer, der sådan er kommet med på linjen sådan i løbet af de sidste par minutter. Det er Face Off Crew. Hvis det er det, du skal se, så er du det rigtige sted. Hvis du tænker, at der er nogen af dine kammerater, familie, kollegaer, der måske kunne have bare en lille smule interesse i også at se det her, så kan vi varmt anbefale, at man lige får delt det her link her. Man kan også bare skrive lynhurtigt, smut ind på faceoff.dk, så ligger det her livestream. Det ligger i en kæmpe stor bjælke lige i toppen af hjemmesiden. Det er ikke til at undgå. Faceoff.dk. Ja, der er nogen, der siger, at det ser ret fedt ud. Mit navn, det er Jesper Bertelsen. Jeg er sådan en af de sådan founding fathers af det her face-off-alløj. Vi fik en idé om at give gymnastikken et los i røven, og det prøver vi sådan at gøre en gang om året. Og der bliver stadigvæk losset. Ja, der bliver smækket hvert til, år. Og losser til, og losser til. Rasmus, kan du ikke sætte fem ord på, hvem du er? Kun fem. Rasmus Bæk, 23 år, tumbler, Face Off Individuals vinder 2019, Face Off Crew vinder 2019. Det var næsten sådan, det skulle man næsten tro var sådan helt indøvet. Ja. Henrik, det var det ikke. Du må gerne... Jeg må godt bruge lidt flere ord. Ja. Du er sådan en podcast-mand. Ja, jeg var vant til at bruge mange ord på, på kort tid. På kort tid. Jamen, jeg har jo faktisk ikke været selv taget vanvittigt meget op at dinge, som udøver selv. Men har brugt rigtig meget tid på at blive træner, og så kom omkring nogle forskellige kroge af gymnastikken der. Så jeg har været i noget opvisningsgymnastik, og været i noget teamgym, og jo også været omkring face-off her. Og så har jeg nemlig en gymnastik-podcast, hvor jeg snakker lidt omkring nogle forskellige ting. Og har jo nogle spændende mennesker ind. Ja, og snakker om, den vil man gerne høre. Den vil man rigtig gerne høre. Jeg kan sige, at der er et minut til konkurrencen. Eller hvad kan man sige? Sådan selve sådan eventet går i gang. Ja. Det er sådan, at jeg ved ikke, om man sådan kan snakke om traditioner i face-off. Det kan man måske godt. Der er ting, der går igen, og der er ting, der ikke går igen. Men en ting, som altid går igen, det har det i hvert fald gjort indtil nu, det er, at Face-Off Crew skal åbnes med et brag. Ja. Og lige om lidt, så kan vi fortælle jer derude, at der kommer til at ske noget herom på scenen, som bliver helt vildt. Ja. Jeg ved, hvad der kommer til at ske, og det bliver fuldstændig sindssygt. Ja. Desværre, så... må vi ikke vise det på livestream, fordi at det, der kommer til at ske, det vil koste alt for mange penge, hvis vi skulle det. Vi havde kun råd til at få det med her. Ja. Og det er måske også et lille sådan ekstra incitament for, at man får købt en billet, og at man kommer afsted. Ja. Jeg vil også sige, at der er fuld forståelse for, at man måske vælger at blive hjemme i sofaen i aften. Fordi at det er jo sådan lidt en speciel situation, vi er i. I dag må vi godt, i morgen må vi. Ja. Hæng på. Det bliver mega fedt lige om lidt. Sted, hvor alting kan ske. Og hvor alt er muligt. Vi vender os lige rundt. Og så tager vi lige et kig på, hvad der sker. Det er jo hængende. Eller hvis du ikke nåede på toilet,
så få det ordnet, fordi at du skal sidde ned i lang tid lige om lidt. Klap højere, end du før har klappet. Du må gerne reagere på det. Det er en dejlig fortæller. Det er den nye siden for din egen skyld og for vores allesammens skyld. Nyd det. Tag det hele ind. Klap dig selv på skulderen. Fordi du er. Fordi du bliver siddende og nyder det. Det bliver nemlig sjovt. Det bliver nok lidt vildt. Læg dig lidt mere tilbage. For snart kommer du til at sidde på kanten. Af din sæde. Altid sidde med din dejlige sæde. Nyd din sæde og nyd dig selv. Nyd gymnasterne i hans selskab. Lad os sammen skabe den vildeste fest og den vildeste oplevelse. Vi kan sådan sige, at lige nu der, der er der sådan en rigtig lækker og let stemme, der beder folk om at blive siddende. Han kunne godt læse alle mine godnathistorier. Ja, det kunne han. Ja, han har en bedre stemme, end vi har i hvert fald. Ja. Det kan være, vi skal invitere ham studiet næste år. Ja. Og det er jo åbningsshowet, der lige præcis i det her øjeblik er skudt i gang. Og lige om lidt, så kan jeg love for, at publikum de bliver imponeret. Vi kan høre det gymnastikpublikum, fordi de er rigtig dygtige til at klappe i takt. Ja, også selvom beatet faktisk ikke rigtig har sparket ind endnu. Nej. Det er ikke første gang, vi sidder her. Det er det. Og jeg kan se, at de er... Der kommer lidt.
Og ej, hvor er det fedt. Der er god stemning herinde. Der er mega fed stemning. Lige om lidt, så skal vi have holdet ind på scenen. Ja. De står klar dernede i spillermodellen. De kommer op. Jotner, de er i iklædt rødt. Med sådan lidt lækkert, blåt, lilla-agtigt, sådan brændt på... fede dragter. Mega fede dragter. Ja. Mega fede dragter. Der har vi jyderne, Team Jylland. De er i... altså, det burde egentlig ikke være mig, der gjorde det her, fordi de er farvebind. Men jeg kan se, at de er sådan orange, og er de grå? Ja, gul og grå. Jokkerne kommer også på banen. De er sådan lidt mere sådan... ja, hvad farver lilla? De er lidt lilla. Jo. Lilla. Ja. Så har vi også så har vi dem fra Fyn af. De forsvarende mestre, der de kommer ind. Mestre. Team Fyn. Og har jo ikke skiftet de ruller så meget. De ruller altså riber igen i år. Ja, ja, præcis. Altså, og måske også lige værd at nævne. Det kan I nok ikke se derude. Men vi har stadigvæk ham Ejskib stående inde på scenen og givet gas. Ja. Han er fire kuttermænd med, som giver den op for ham. Han får fyret godt op under... Yes! Høj! Masser! Bum. Det var et åbningsshow. Vi, ja. Vi har jo lige set Ice Kid ja. På fuldstændig ja. Op. Og lige, jeg skal lige komme ned igen. Ja. Ellers skal jeg bare blive op. Jeg tror ikke, man får en bedre måde at kickstarte det på. Nej, det var nice. Det er en guddommelig entré. Nu har jeg jo ikke sådan kunne opleve det, men der er jo det her lækre sted i sangen, hvor man siger, ro på, der er et hul ja. På scenen. Ro på, der bliver fadet ned. Ice Kid kommer ind med fede sko på, og han kommer ind. Han kommer op af hullet. Også med fede sko på. ja. Og danser. Og danser. Og synger. Giv os de ord, vi så gerne vil høre. Ja. Jeg kan sige, at vi har brugt meget tid. Vi har haft rigtig god tid til at planlægge den her konkurrence her. Og noget af det, vi sådan virkelig havde lyst til at prøve af i år, det var det der med sådan at få en kunstner. Ja. Få en kunstner med. Nu har vi lavet åbningsshows, hvor at der har været masser af dans, der har været, vi har haft nogen, der kunne hoppe på teeterboard, alle mulige sjove ting, men vi tænkte sådan, hvad er det næste? Eller sådan, jamen, så nu gider vi ikke kun at have musik og sang, nu vil vi gerne have en rigtig artist. Vi gør det live. Vi gør det live. Gør vi det, og nu gør vi det live. Mega fedt at opleve. Og lidt af det, det er lidt af sådan et step op, kan man måske godt sige. Det kan man godt sige, og det er jo også, jeg bliver også bare lige nødt til at sige, at dem inde i DGI og dem inde i Gym Danmark, de kan godt sådan lige, ja, der kan man sige, lade sig inspirere af, hvor sygt et gymnastikshow man kan lave i forhold til det der. Det er rigtig, rigtig nice at se de her åbningsshows her, og se hvordan gymnastik og show kan smelte sammen. Skal vi måske lige, der bliver præsenteret nogle dommer. Mm. Skal vi lige måske få... Det synes jeg er en god idé. Kan du ikke give det en chance, Rasmus? Jamen, den første dommer, der bliver præsenteret, det er Johanne Nørby, som er tumbler. Den bedste tumbler, vi har i Danmark, af kvinderne. Nogensinde har haft. Ja, hun er vanvittig. Den næste dommer, vi kommer med her, det er... Helge Vammen, som er idrætsgymnast. Lidt, jeg skal passe på med at sige, det sorte får i dommerrækken, det er positivt ment, men kommer jo med en helt anden facon af, hvordan han betragter gymnastikken i forhold til de andre, vi har. Og ja, han har været med til... Han har været dommer før. Ja. Han var dommer sidste år også. Ja. Han er jo måske manden, der har vundet allermest guld i gymnastik. Ja. Den næste, det var Mikkel Pilgaard, var træner for Team Fyn sidste gang, det var der, 2019, og var altså med til at vinde.
Har selv lavet en helvedes masse gymnastik. Også team team office gymnastik. Det kan være, at vi lige skal lidt ekstra mærke til, hvordan Mikkel Pilgaard han kommer til at dømme for Team Fyn. Så. Ja, det kunne godt være, at man lige skulle have et øje til der. Den sidste dommer, der bliver præsenteret, det er Christoffer Hayes. Nydøbt far. Og er jo en af de mennesker, der har været med fra start også i Face-Off. Har været med i mange år. Og altså nu på den anden side af bokseringen står som dommer. Og den sidste her, det er Jakob Snodan, som jo er overdommer. Ja. Og det er sådan, måske at, lidt mere, hvad han har rolle som overdommer. Ja, det kan jeg godt. Det er sådan, at Jakob Snodan, overdommer, han har sådan lidt ekstra magt. Han kan gå ind og sige, det der spring der, det var udført uforsvarligt. Så kan han har fået sådan et lille fint sådan piratflag. Og så kan han gøre sådan her. Ja. Og det betyder altså, at alle dommere, alle karakterer bliver annulleret, og så får man bare et 0. Ja. Derudover så sidder Jakob, han sidder også og holder øje med sådan alle de her regler, som vi aldrig nogensinde nærmest kigger på. Men der er virkelig sådan mange små ting. Der er nogle steder, hvor man, så må man ikke gentage et spring, og så kan der være noget omkring sådan, hvad sker der, hvis det er sådan, at man står lige, og alle de her ting her. Hvis det er sådan, at vi når dertil, så skal vi nok tage en snak om det. Ja. Men Jakob, han er dommer. Og imens vi har stået her og snakket om dommerne, så har de lige præsenteret vores kære DJ. Vi har jo Axel Para, ingen mindre, som skal spille noget højt, ulækkert, voldsom musik i aften. Yes. Det er jo også et virkelig sted, hvor der sådan er blevet steppet op. Det er jo sådan en post, som vi er gået meget op i. Ja, musikken til Faceoff er virkelig vigtig. Ja. Men vi får at vide, at vi skal videre. Ja. Og vi skal faktisk i gang nu. Vi skal i gang for alvor. Og vi skal til den første disciplin, som er levels. Det er levels, vi er kommet til. Det er en mini-trampolin-disciplin. Det er måske aftenens sådan mest komplicerede disciplin at forklare. Jeg er sådan joket med Malte, som står nede på scenen og speaker, når jeg sagde sådan, jeg er virkelig glad for, at det ikke er mig, der skal fortælle om reglerne den her. Og nu står jeg så her og skal give det et forsøg, og jeg vil gerne prøve at gøre alt, hvad jeg overhovedet kan for at gøre det. Men det er sådan, at vi har tre runder i levels. Ja. Hver runde er delt op i tre spring, som alle fire hold skal igennem. Det er sådan, at vi starter i hver runde, så starter vi i level 1. I level 1, der kæmper man om et point. Alle fire hold skal igennem. Dommerne, de vurderer, hvilket spring de bedst kan lide. Dem, der får flest likes, de får så et point. Så rykker vi ned. Så kommer der 2 point på spil, og så kommer der 3 point på spil. Ja, vi skal videre. Og jeg kan faktisk se, at første gymnast fra Jotna er klar. Det her, det er en dobbeltroterende runde, og jeg ved, at han skal lave et showspring nu. Han laver en lukket miller, simpelthen baglæns. Vælger at hoppe baglæns ind i trampolinen, og får altså lavet en lukket miller. Det er jo Jylland, det er Mathias Morsing. Måde. Han er eddermame en showman. Jeg ved ikke, hvad man kalder det spring. Nej, som det plejer at være, så er det lidt svært at definere, hvad det var, og hvilke rotationer der var. Der var noget sidelæns, og der var noget... Asbjørn Sømod med en hofte miller. Så har vi David Erft fra Team Fyn. Også en mand, der har været meget med. Han laver araberspring ind i den. Ralf havde den måske udkendt den som en strak fuld. Den så vi også i går, den der. Ja, det gjorde vi. Det, der så skal ske nu, det er, at dommerne skal vise, hvilket hold de synes bedst om. Med nogle holdlogoer på, og så ser vi, hvordan det sætter sig.
Det synes jeg bare, vi skal gøre. Og I kan følge med nede i bunden af skærmen, hvor vi nok skal... Det blev til Jotnar! Jotnar får første pointe. Og det er jo også nyt, at vi starter med minitrampolin. Vi plejer jo at starte med banen. Ja, det er helt nyt. Nogle hold, det er helt nyt. Der er i hvert fald med fordel. Vi kan lave noget taktik der. Næste spring her, det skal vi gerne se. Et lukket spring til strakt. Laver lukket... Randy out. Randy out, ja. Ja. Kommer Simon Kirk. Laver næsten det samme, bare med en halv skrue mindre. De kører lidt den samme stil her. Får vi Sofus Kramer. Ej! Det var lukket fuld hard. Mega nice. To gange i lukket position. Ja. Super fint. Super fint. Vi skal til pointene, og Jotnar tog dagens første point. Den går til Fyn, den der. Dagens næste point får Fyn, ja. Ja. Og de får jo så 2 point. Ja. Jeg kan se, at Didrik Frøberg fra Team Jotnar står klar dernede. De skal altså lave en dobbelt salto med minimum 3,5 skrue i den her runde. Det er et højt krav at stille, men jeg kan godt lide, at det hedder minimum 3,5 skrue. Der er også 3 point. Der er 3 point på højkant nu. Ja. Didrik går altså ind og laver 4,5. Han går stort. Tæt på at stå den. Tæt på at stå den. Så har vi Wang Wang, Sune Engholm fra Team Jylland. Laver... Ja, hvad fanden var det? Rudi inden. En lille pause. Ja. Og en dobbeltskrue. Ja. Ja. Det kan beklæde sig at lande på benene nu, kan jeg sige. Ja. Så kommer en killer! Var det ikke en killer? Ja, ja, det var en 80. Det var en killer. En forlæns killer i min tommelin. Nice. Det er ikke tit, man ser den. Så kommer Mathias Serup. Med 4,5. Og den var meget sikker. Ding, ding, ding. Det bliver spændende at se. Ja, Monique, to den går til spring, må man sige. Ja, og to en killer, den er også... Altså, jeg ved ikke, om det er, hvad der er nemmest eller sværest. Ja, Fyn, de tager altså rent bord i den der og får 3 point. Det kan vi godt lide. Det betyder altså også, at Fyn, de ligger sig klart i spidsen. Nu er det altså anden runde, vi går ind i. Ja. Ja. Her der skal alle gymnasterne lave trippelsalto. Ja. I hvert fald alle de gymnaster, vi kommer til at se i trampolinen nu. Ja. Det siger jo også lidt, altså sådan niveauet, ikke også? Altså når man kan lave en runde, hvor man kun må trippelrotere. Ja. Og jeg tror, at... Det siger lidt om de drenge, der står dernede lige nu. Ja, det må man sige. Det, må man det sige. Er Rodrigo fra Team Jotnar, der springer. Laver altså... Hvis man har set med før, vil man måske se, at det er et lidt signature move af Christoffer Scherbeck, som han vælger at begive sig ud i. Godt eksekveret. Næste er Mathias Frøjk, som laver en fuld ind. Ja, lukket, og så en halv ud. Kommer ikke hele vejen rundt. Har vi Magne fra Young Guns. Half in, trip, full out. Også et fedt spring. Ja. Mega kommer fedt spring. Johan Juhl fra Team Fyn. Han hopper højt. Ja. Tok, fuld Rudi. En trippelsalto med 2,5 skrue, der er fordelt på de sidste 2 rotationer. Man har, man har set ham lande, men lander altså ikke helt på benene. Og det er Team Jotnar, Jotnar går der ender igen. Med at få 1 point her. Jeg ved ikke, om det er mig, der er helt skidt til at regne, men jeg tror altså, at Fyn mangler et point, gør det ikke? De skulle gerne have 5 point. Ja. Ja, jeg tror måske, at det... At det lige er en lille smule forsinket på, på scoreboardet. Ja. Kommer Jeppe. Lad os se noget gymnastik. Og Jeppe var altså ham, der vandt Invictus i går. Laver fuld ind, trif, half out. Ja. Strakt. Jeg var sådan en lille smule spændt på, hvad han havde af at give af i stingerne i dag. Men det virker til, at han er, det virker til, at han er også rigtig klar. Strakt, fuld half back.
Hvor er det nogle store ting, der bliver lavet nu. Og ja, Mads Rytter var jo også en af dem, som var rigtig, rigtig nice i minitramp. Ja. Bestemt. Her kommer der en, der også er nice. Det er Magnus Harry Lauritsen. Går ind og laver det samme som Mads Rytter. Det var altså tre men, som Jeppe. Super, super fede spring. Ja, som Jeppe, undskyld. Ja. Man kan sige, at kriteriet det er, at de skal lave en triple til salto med halvanden skrue. Ja. Anton Rydahl forsøger sig med en rudi indtrif. Ja. En trippelsalto med halvanden skrue i første rotation. Lykkes ikke helt. Jeg tror, det bliver nordisk igen. Det gør det. Og også, det gør det. De ligger det dernede, men går nok stærkt fra start. Og på den måde, så burde de egentlig bringe sig af point med Team Fyn. Som, vi har faktisk kun to hold indtil videre, der har taget point. Og det er Team Fyn og Team Jotner. Og nu kommer der altså en mand, som er rigtig farlig i min trommelin. Kategorien er Big Shot. Man må selv bestemme, hvad man laver, så længe man bare står op. Triple salto med 3,5 skrue straks. Begav sig også ud i den i går. Ja. Det er sådan et umenneskeligt spring. Louis Slot Thyssen forsøger sig også med nogle strakte tripler med skruer. Farer lidt vildt i luften, ja, tror jeg. Ja. Så har vi Sebastian Lund. Han er også ung og giftig. Han har et meget dejligt trompetafsæt. Og det bliver strakt ud på harp. Som nok ser ud til at være det bedste spring indtil videre i den her runde. Så kommer Jeppe Ellegaard fra Fyn. Som jo er en mand, der kan lunde ned og alligevel hive. Og altid de karakteristiske opsmåede shorts. Ja. Det er helt vildt. Og nu er der altså tre point på spil. Det betyder sindssygt meget, når vi kommer ned i den her tredje runde her. Hvem det er, der hiver sejren hjem. Det er altså Young Guns, der hiver den her. De får tre point, og lige pludselig så er de tilbage. Ja. Alt er åbent nu. De kan sagtens ende med at vinde den her. Vi skal nu videre til den sidste runde, og den, det er den, jeg har glædet mig mest til, kan jeg sige. Det er en team round. I den første runde, der skal hvert hold, de skal stille med, jeg tror det er to gymnaster, okay. Ja. De her to gymnaster, de må selv bestemme, hvad de laver af spring. De kan vælge at lave det samme spring, de kan vælge at lave to forskellige spring. Ja. Det, de bare skal tænke på, det er, at de skal gøre alt, hvad de overhovedet kan for at vælge dommerne bagover. Ja. Når den runde, den er kørt, så skal vi se tre personer fra hvert hold, og til allersidst, så skal vi se fem personer fra hvert okay. hold. Det vil altså sige, at i den her runde her, der vil alle gymnaster komme igennem minitrampolinen. Og det er altså Team Jotner, der starter. Full half back. Og hopper baglæns ind i trampolinen og laver en triple baglæns salto. Meget godt ting egentlig, synes jeg. Altså jeg sådan to spring, som komplementerer hinanden meget godt. Det er noget, vi faktisk har set meget af de sidste to dage indtil videre. Ja. Benjamin Christensen er den første af to. Rudi en trip hoppende. Christoffer Scherbæk med sit signature move. Ja. Men så bare lige med en lille twist på. Ja, laver altså en triple hofte Rudi out med skille ben. I Young Guns, der er det Mads Lykke og Asbjørn Sømod, der skal afsted. Ja. To tomper. Barani en trip hofte og en Barani en trip hofte. Ja, det er klogt. Det er sikkert, at de lander på benene. Det og det kan jo faktisk godt gå hen og gøre, at de vinder den her. Lad os se, hvad Fyn de har at byde på. Ja. Det er Magnus Lindholmer, som blev træer i går. Laver en fuld half. Anton Rydahl. Fuld half back. Yes. Strakt med en lille krølle med i haserne. Den er jeg lidt spændt på at se, den her. Ja. Altså, ingen tvivl om, at det er Young Guns eller Fyn, der kommer til at få den. Men lad os se. Heldig varme. Det bliver Jylland, der tager den her, ja. Er det ikke Jyllands første point? Ja. Yes. Det betyder, at der er en midtvejsstilling nu her med 6. Det passer ikke med 5 point til 6 point til Fyn, 4 point til Jotner, 3 point til Young Guns og 1 point til Team Jylland. Kommer dårligt fra start her. Ja. Så skal Arvid Diderik, hofte, Rudi indtrip. Diderik, han redder det lidt, men ja. Jeg tror simpelthen ikke, at det der det kommer til at være nok. Nej. To maveplasker. Kommer til Jylland med Louis som startende mand.
laver fuld half. Enorm høj. Mathias Morsing, fuld half. Enorm høj. Og så kom så med den sidste. Kom så Rytter. Rytter med sejl. Det er jo noget, vi godt kan lide i face-off. Det er, at man går high risk, high reward. Men for Youngerne er afsted. En lukket triple out fra Frederik Skåning. Simon Bohusdal med en hoftebøjet triple out. Og så kommer der en full half back. Hernedefra ligner det jo egentlig, at han nærmest får sat af i en Waller Boys afsæt. Så er vi Tim Fyn. Hvad tror I, der kommer dernede? Vi kender drengene. Ja, han laver... Mathias Serum. Ja, tre med tre fuld half. Ej, en Addy out, som overroterer. Johan Juhl med 4. Jeppe Ellegaard med en lukket fuld half. Det er lidt spændende at se det her. Der er ikke ét hold, som stiller alle tre spring. Nej, det er der ikke. Så det handler mere om sådan, okay, hvem var det så, der måske faldt mindst? Og hvem var det, der lavede den spring? Jylland havde det dejligste sammensætning for mig. Ja. Der var to lukkede fuld half og en strak fuld half. Mathias Seup fra Team Fyn kunne godt have lavet noget vildere. Tager Jylland. Tager Jylland. Det er fortjent. Det betyder, nu kommer vi til Jylland er på 3 point. Vi skal til sidste runde. Nu kommer der altså rigtig mange gymnaster igennem. Nu skal vi spidse ører. Vi kommer til at skal have 5 mand fra hvert hold. Vi har Rodrigo fra Team Jotner. Han har kun landet på benen indtil nu. Det bliver mega spændende at se. Let's go Team Jotner! Værsgo til Team Jotner. Jeg tror godt, man kan... Han vil gerne lige have noget hype. En ekstra gang til de sidste 2 norske gutter. Det er altså nummer 1 og 2 fra gårdsdagens Individuals. Kommer Tom Killick. Ej, det regner med dem. Ej, det er synd. Aftens absolut højeste spring, der kommer her til sidst. Ja. Der er super ærgerligt med nummer 2 og 3. Ja. Jeppe Ellegaard. Jeppe Krog, undskyld. Ja. Ja. Kikser altså. Så har vi Elias Grenis rampe ind for første gang. Med en flot landing. Og Martin Abelgaard, tror Martin Abelgaard, ja. Kommer Sune. Rudi Hentrift, den er han også kendt for. Mathias Frøjk med en full half back. Simon Kirk med en full half back. Ja. Heller ikke det bedste, de hiver op her. Men så skal vi videre. Vi er lidt med op, men vi ligger, som den skal. Skal vi videre til Young Guns? Og Young Guns? Det her, det kunne godt gå hen og blive vildt. Puha, jeg tror, der kommer til at være nogle høje spring lige om lidt. Det er Oliver Funk, der ligger ud her. 15 år gammel. Kæmpe! Shit, mand! Fuld half! Satan! Ej! Og en fuld half! De springer godt. Ja, de springer. Quad out! Magnus Harry lukker af. Kom nu hele vejen rundt! Får ikke ramt trampolinen helt ordentligt, ligner det. Men de har alligevel 2 quads. En triple hofte rudi out som første mand. Ja, men det er helt vildt. Og nu skal man måske lige have brillerne på, fordi at, der kommer en atypisk start i trampolinen her, kan man godt regne med. Vi har Fyn og Jotner, som ligger mega tæt, og jeg er ret overbevist om, at det som Fyn de kommer til at skal levere nu, det bliver kommet til at være afgørende for, hvem der går med disciplinen. Det var altså en mand, vi ikke har set før, Jesper Brandt. Ja. Vi er Simon Vivek. En full out på en triple salto. Oi! Og en hoftebøjet triple med halsrulle midt. Får lavet mange blinde landinger her, Team Fyn. Fedt at se. De har også valgt sådan lidt ala Jylland og sige, at det er ikke de største trampolinspecialister, der springer her. Nej. Der er jo noget taktik i det. De sidste 3 point skal fordeles. Indtil videre så er det Team Fyn, der fører. Og Fyn vinder altså her. Og de tager den simpelthen igen. Det er de glade for. Hvis jeg så lige så skal opdatere os på pointene her, så betyder det, at Team Fyn vinder den første disciplin, der hedder Levels, med 8 point. Foran Jætterne med 4 point. Og Jylland tager 3 point. I forhold til, hvor mange point, der bliver givet, så får Team Fyn 6 point.
Jotner får 4 point. Jylland og Young Guns tager hver 2 point. Og de siger, åh ja, de stod jo faktisk lige, så derfor får de begge to 2 point. Sådan er det. Og det er altså i den samlede konkurrence, ja, at pointene bliver fordelt på den måde. Yes. Ja. Og Henrik, jeg tror lige, du skal prøve lige at få den en gang til, fordi at jeg hører i min øresnegl, at Master Scoreboardet er kommet på. Yes. Og det kan være, at vi måske også selv kan finde det frem. Det skal vi godt. Det er blevet bygget, der er blevet hygget, og der er blevet trænet, og alt muligt. Det her vil lave en lille video, og i venstre skaber, som vi faktisk gerne vise jer. Vinderne af den her konkurrence, Team Fyn, får 8 point og lægger sig altså i spidsen af vores scoreboard. Toerne i den her konkurrence, det internationale hold, Team Jotnar, de får 4 point. Er det ikke rigtigt? Jo, altså det er jo også sådan, det er sådan lidt teknisk, og nogle gange så kan det godt være svært sådan lige at finde hoved og hale i det hele. Specielt når det er sådan, at man ikke lige kan finde måske det helt rigtige scoreboard frem. Men det er sådan, at når det er sådan, at vi har kørt en disciplin, det kan være, at man får rigtig mange point i den her disciplin her, men det har ikke nogen indflydelse på, hvad man vinder og tager det videre. Det er sådan, at vinderne i disciplinen, de får 6 point. Dem, der bliver nummer 2, de får 4 point. Nummer 3, de får 2 point. Og nummer 4, de får 0 point. Og her kan man jo se, at, at Jylland og Young Guns, altså begge har fået 2 point. Ja, det er sådan, at hvis der er sådan pointlighed i disciplinen, så får begge hold, de får så, hvad kan man sige, den score, som og i tilfælde, det her tilfælde her, så er Jylland og Young Guns, de har lagt lige. Det vil sige, at de får begge to 2 point med videre. Men nu er vi i gang. Det er første disciplin. Ja. Vi er en lille smule shaky. Gymnasterne, de er en lille smule shaky. Ja. Det er vildt at være tilbage og stå i den her hal her og se så sindssyg gymnastik. Ja. Og det tror jeg måske også lige, der er måske lige lidt naver, der sådan lige skal rystes af. Det er jo lang tid siden, man har set så mange kompetente drenge stå og bare brage afsted. Som det er også det der med lige at fordøje, at der kommer ikke ét sindssygt spring, ikke to sindssygt spring, der kommer 40.000 sindssygt spring på et minut. Så det er også det der med lige at få spist det hele og fordøjet, og hvordan smagte det. Det er jo, det skal man lige ind i igen. Det skal man. Ja. Og det skal gymnasterne også. Ja. De har været her i 2 dage. Hvor de har haft mulighed for at træne på alle de her forskellige discipliner, som vi skal igennem i aften. Der er nogle disciplinerne, hvor at Playground glæder jeg mig personligt vildt meget til. Altså der har de et kæmpestort legeplads af redskaber, ja. Hvor de får 1 time, de får et stykke musik, så får de 1 time til at forberede sig. Ja. Det er helt crazy. Altså, det er jo sådan nogle springkoreografier, dem bruger man jo normalt et helt år på at sætte sammen. Ja. Og i det her format her, der får man 1 time. Det er jo jumping fun på et enormt stofmisbrug. Ja. Ja. Det er helt vildt. Jeg tænkte på, hvis vi sådan lige skulle runde den her konkurrence af, det var sådan ret forskellige taktikker, der blev lagt fra de forskellige hold af. Nogle hold valgte sådan at sætte de store kanoner i de omgange, hvor der var få gymnaster, andre hold valgte så ligesom at brælde den af og bygge den op til de omgange, hvor der var mange gymnaster. Jeg ved, at vores internationale hold, de ville virkelig gerne sådan tage den her. Og de havde jo også lagt op til nogle enormt store ting, men desværre så var der lige et par kicks i forhold til det. Ja. Men hvor er det fedt at se. Altså, jeg kan huske sidste gang, vi lavede en face-off-konkurrence, der havde vi Team Nordic med, som kom hjem med 0 point. Ja. Og i dag, der starter de stærkt ud. De er her ikke for at danse. Det må man sige. Ja. Det må man sige. Og vi ved også, at de kan springe bane. Vi ved også, at de kan det hele. Ja. Så det bliver vildt spændende at se, om de kan gå hele vejen. Ja. De lavede jo faktisk sidste år Team Nordic i fastlane, hvor de var meget på udebane. Vidste heller ikke, at man skulle have 2 hold, så stillede de op med de samme 3 mand, og fik at vide, dem må I ikke have med ind i anden runde. Nej. Og var et stort spørgsmålstegn.
Ja. Så jeg glæder mig personligt meget til at se, at de kan tage en revanche. Det bliver nemlig mega spændende. Ja, det gør det. Og den næste disciplin, vi skal til, det er simpelthen det er den ultimative teknik-disciplin. Det er her, hvor man ikke kan snyde. Det er her, hvor man kun kan gøre tingene rigtigt. I hvert fald, hvis man skal vinde. Man kan se, hvem der har haft 25 meter, og hvem der har haft 11 meter. Ja, det er meget tydeligt. Ja. Vi skal videre, Rasmus. Vi skal videre til fastlane. Yes. Næste disciplin, det er fastlane. Og det er jo sådan, som vi siger, det er teknikdisciplinen. Det er her, hvor man skal starte stående. Og så skal man generere alt den fart, som man overhovedet kan. Disciplinen, den er bygget op som en stafet. Jeg kan fortælle jer, at ideens oprindelse kom fra en gymnastiktur i Canada, hvor at, vi var inde og se et hundeshow med Ollerups Elitehold. Og så de her hunde her fræse frem og tilbage, og vi synes bare, at det var mega underholdende. Og så var sådan, det her, det blev vi nødt til på en eller anden måde at lave til en face-off-disciplin. Ja. Og vi har altså to baner ved siden af hinanden. Vi har et hold på den ene bane, vi har et hold på den anden bane. Der står fire gymnaster i den ene ende, og fire gymnaster i den anden ende. Så skal de stå stående, køre flikflaks, whipbacks, det må de selv bestemme. Slut af med en dobbelt salto, dobbelt roterende spring. Lande i kontrol. Lige ved siden af dem, der står der en dommer. Han har et sådan et Formel 1-flag. Han har også et sådan piratflag. Når det bliver godkendt, så hiver han et Formel 1-flag op. Det er ligesom tegn til, nu må I køre videre. Og hvis det er sådan, at det ikke er godkendt, så hiver han et piratflag op. Så skal man have en straf. Straffen, den er, at man skal lave en stående baglænder. Og lige så snart, at man så har fået et godkendt flag, så må næste gymnast gå i gang. Ja. Ja. Og det er jo anderledes i forhold til de sidste par gange, hvor man har været tre gymnaster, der skulle køre frem og tilbage. Den her gang er det altså otte gymnaster sammenlagt, som skal køre kun den ene vej og bytter. Ja. Jeg tror, vi kommer til at se mega meget fart. Ja, det gør vi. Den er jo blevet lidt nemmere for gymnasten. Ja, den er ikke så hård, som den har været. Men det er stadigvæk ikke for sjov. Det man så også kan sige, det er, at nu handler det så også om, at man ikke bare skal have fire, der er gode. Ja. Så man skal faktisk have et helt hold. Vi ligger ud med Team Young Guns mod Team Fyn. Og det er faktisk to klubkammerater fra SG, der skal dyste mod hinanden. Jeppe Ellegaard fanger ikke helt, at starten er gået. Nej. Så han taber ret meget terræn i forhold til Asbjørn Sømod. Ja. Jeg håber egentlig, at Young Guns nu er en hel tur foran. Ja. Har de en one-touch? Tror jeg måske, for lige at fornemme, hvordan flagene fungerer. Ej, vi er i gang. Vi kører. Vi ruller. Det er live. Vi ruller. Ja. Young Guns i gang med sidste tur. Så det er tæt. Det er tæt. Ja, de er indhentet. Og Magnus Lauritsen, der sikrer sejren for de unge gutter. Sådan. Og jeg tror, der er en Jeppe Ellegaard, der er lidt irriteret på sig selv, fordi han altså ikke opdager, at flaget bliver skudt i gang fra starten. Nej, og det er det, jeg tror simpelthen, at jeg tror, at han har glemt, at det er Malte, der skal sætte ham i gang. Ja. Når Malte, han siger 3, 2, 1, go, så betyder det altså, at disciplinen er i gang. Ja, ja, så skal man i gang med det samme. Og det er drøn ærgerligt. Det er drøn ærgerligt. Jeg kan huske det her. Når tilladelsen er givet, så er det simpelthen med at hakke til den. Ja, det er fandme sømmet i bunden. Yes. Nu er det altså Team Jotner mod Team Jylland. Yes. Og man kan sige, at det vi er i gang med nu, det er jo en indledende runde. Ja. Vinderne af hver indledende runde går videre i en A-finale, og taberne går videre i en B-finale.
Der er ikke nogen hold i den her disciplin, der kommer til at stå lige. Der bliver fundet en... Det ligger altså meget tæt lige nu. Elle Jeppe Krog er lang tid om at komme i gang. Der er lidt forvirring over på den bane der. Ja. Måske har Helge Vammel lidt udfordringer med flaget. Ja. Vi har jo ikke rigtig en komité, man kan henvende sig til, hvis man er utilfreds med noget. Har vi det, Jesper? Jeg hørte stadig ikke, hvad du sagde, Henrik. Og Didrik starter altså med stående baglænder. Og laver baglænder hele vejen ned. Og han skal have et mundslag for det der. Yes. Og så skal han have et mund. Og Team Jylland er altså færdig. Vi får dem altså lige sendt godt i hus her. Og lande. Det ser ud som om, at vores internationale, vores samlede hold, de har stadigvæk svært ved at springe baglæns, ja, stående meget efter hinanden. Jeg kan altså se, at Kasper Veje lige hernede, som er træner for Team Fyn, lige ned og hører overdommeren Jakob Snodal om nogle teknikaliteter. Ja. Der er Frederik Bertelsen har lige været nede og sige noget til Helge Vammen. Vi ved ikke, hvad det er, men der har måske været lidt forvirring. Jeg tror, det handler om flaget. Det handler om den her igangsættelse. Det kan være, at der er nogen, der ser piratflaget som et godt flag og et god flag, men ikke i den her sammenhæng. Altså, jeg vil sige, der er blevet snakket rigtig, rigtig meget om den her disciplin de sidste par dage. Ja. Om der er blevet lavet en fejl fra dommerne, det ved jeg ikke. Men burde gymnasterne være ret godt inde i, hvordan reglerne på den her konkurrence er. Der bliver startet til tiden for begge hold den her gang. Ja. Yes. Det ser ret tæt ud. Og Fyn kommer lidt foran her med Simon Vibæk. Sofus Kramer, der kører på banen nu her. Mod Tom. Det er altså, det er nemt at se, at de vælger at lave to flik, whip flik de fleste af dem, for lige at få lidt ekstra fart på. Det kan være svært at starte med en flik whip. Og Team Fyn er godt foran nu. Han får virkelig mange spring ud af den bane der. Ja. Giver altså en straf igen. Prøv at lægge mærke til, hvor få spring ham det lange fra. Det lange hyl. Han bruger altså et spring mindre end alle andre. Men er så også en spring længere. Ja. Yes. Og nu det betyder altså, at vi ved nu, at Team Fyn, de får en tredje plads. Ja. De får to point med videre. Vi skal nu over til A-finalen. Som de jo lige nu hold. Ja, og lige nu er de to hold, der ligger lavest i den totale score. Yes. Det vi kan være sikre på, det er, at efter den her disciplin, så bliver det sådan jævnet lidt ud. Ja. Hvad, Henrik, hvem vinder? Ja, jeg tror faktisk, at de unge gutter, det er lidt nogle jokere i dag. Ja. De har set rigtig, rigtig skarpe ud i videoerne op til. Det handler også meget om, hvem der kommer godt fra start, og det gør Martin yderne faktisk. Martin Abildgaard får altså lavet en rigtig god start. Og Mads Lykke. Ej, var det tæt. Hurtigt. Ej, han får en straf. Frederik Skåning er på næste tur, men jyderne har bragt sig foran det Skule Engholm. De foran lige, men... Skal have den gamle krop i gang. Får en straf. Og nu er det fuldstændig. Det er fuldstændig tæt nu. Og Elias Gren mod Elias Gren. Nej! Slog han så der? Det håber han jeg er ikke. Okay. Det håber jeg ikke. Han er okay. Han er simpelthen for meget fart på. Får altså lavet en dobbelt baglænder i en højde af 30 cm. Ja. Christoffer Sjærbæk springer den hjem for jyderne. Ja. Og det betyder, at de får 6 point i den samlede stilling. Yes. Young Guns går ind på anden pladsen og får 4 point. Fynboerne tager 2 point, og Jotnar på 4 point, eller på 0 point. Det betyder, at i den samlede stilling, der deler Jylland og Fyn lige nu førstepladsen med 8 point samlet. Young Guns ligger på anden plads med 6 point, og Team Jotnar til sidst med 4 point.
Det er spændende. Det er meget spændende. Det er jo simpelthen, man vil ikke kunne fortælle historien bedre. Altså, det er lige som det skal være. Ja. Hvis vi skal kigge lidt på det her scoreboard her, jamen, så er det jo egentlig bare en lille oversigt over, hvem der vandt. Men som jeg sagde lige før, så kan vi se på masterscoreboardet nu her, at taberen af den enkelte disciplin får 0 point. Det var ikke så svært at finde taber nu her, fordi vi løber på kap. Ja. Så det er Tim Jotner, der fik det. 0 point. Fynboerne slog dem i, hvad kan man kalde det? B-finale. Lad os kalde det B-finale. Yes. Og 2 point til Fynboerne. Og en sejr til jyderne, som betyder, at de tager 6 point over Team Younger, som får 4 point. Og derfor så ser den samlede stilling altså ud, som den gør, med Jylland og Fyn på en del førsteplads, Young Guns på tredjeplads med 6 point, og Team Jotner på fjerdeplads. Er der nogen overraskelser? Jeg havde jo faktisk også troet, at de små gæve gutter fra Young Guns godt kunne have løbet med sejren over jyderne. Der er nogle erfarne herrer, men også nogle herrer, der er lidt oppe i årene efterhånden på jydernes hold, som måske ikke sprudler lige så meget af energi. Jeg vil sige, at hvis det havde været Oliver Funk, hvis han havde lavet sin dobbelt baglænder 20 cm højere, så tror jeg, han havde slået verdensrekord i kortest tid på den her fastlane her. Og så havde det stået helt fuldstændig tæt. Ja. Og vi kan måske sådan lige... Altså, vi tror, at det bliver tæt i toppen. Så det her, det kan jo godt være en disciplin, hvor vi sådan ligesom kan sige, betød den her 20-start, eller falske start, eller hvad det nu var, tvivl om start i hvert fald, betyder det noget for den samlede stilling? Ja. Det lige om lidt, der står der i hvert fald i, hvad kan man sige, det her rundown, som jeg ikke har liggende foran mig, men fordi jeg kan huske det, og det er, at det er blevet tid til, at hvad kan man sige, sådan arrangørerne af Faceup, de kommer til at skal give publikum en tidlig julegave. Ja. Jeg har været afsted et par gange efter køkkenrulle nu her, og jeg får lyst til at gøre det igen nu her, men af en helt anden grund. Et andet trick, man kan benytte sig af, når man står herinde, det bliver rigtig spændende. Man kan følge lidt med. Man kan ikke følge særlig meget med. Nej, det kan man kan faktisk ikke. Man kan lytte ikke med. Fordi lidt ligesom i åbningen, så er det her også et indslag, som sker for et live publikum. Ja. Jamen, jeg ved ikke, hvad vi kan sige, fordi at... Det vigtigste handler noget om, hvem jeg har lyttet mest til på Spotify. Ja. Og efter det her... Lige præcis. Vi kan godt sige, hvad han hedder. Ja, det kan vi godt. Ja. Vil du ikke sige det? Han hedder Benjamin. Ja. Han er kommet for at synge for os. Ja. Og det bliver måske to af de ting, jeg synes allerbedst om. Ja. Benjamin Hav og... Ja. Så det er en perfekt kombination. Ja. Og til jer derude, så hæng på. Vi er kun en tredjedel igennem den her konkurrence her. Ja. Hæng på. Og vi vil også lige nyde den koncert, der kommer nu. Ja.
Folk er helt i stødet. Ja. Publikum er helt i stødet. Og der er klappet nu. Jeg tror sådan, at der har været nogen, der var virkelig meget mange fra publikum, som gav den rigtig godt, rigtig, rigtig fin gas. Jeg tror også, at der var en hel del, som sad sådan her. Ja. What the fuck is going on? Og tænkte sådan, det er dejligt, vi kan godt have det. Er jeg vidne til det her? Ja. Ja. En billig, billig billet. Med den, så skal vi videre. Jeg kan se, at der er redskaber, der bliver slæbt ind bag mig. Og det betyder, at det er blevet tid til disciplinen Countdown. Yes, vi skal til aftenens tredje disciplin. Vi skal springe banen. Det er disciplinen, som vi altid plejer at starte ud med. Men posen den er blevet rystet, og vi skal til countdown nu. Disciplinen den er meget, meget simpel. Er det ikke det? Det er super simpelt. Vi har lagt en 20 meter bane ud. Så ligger der 5 meter bane ekstra i luft, som man gerne må tage i brug. Vi håber, at det bliver taget i brug. Det ligner det, de vil. Ja. Hvert hold, de skal stille med 7 gymnaster. Og så sætter vi dem egentlig bare ind i en kø, hvor at der kommer en gymnast fra hvert hold i en rækkefølge. Vi sætter en timer på 10 minutter. Og hver gang, der er lavet et spring, så gør dommerne lige gør sådan her. Giver en karakter. Og alle karakterer i løbet af de her 10 minutter, de bliver lagt sammen. Dem, der har flest point efter 10 minutter, de har vundet. Hvis man gerne vil følge med i, hvad der bliver givet af point og ting og sager, så følger man med i bunden. Jeg skal nok samle op på det, når disciplinen er slut. Ja. Men ellers så kan man bare følge med, og så fortæller vi, hvad vi oplever undervejs. Ja. Et lille tip. Det er være helt skarp, fordi at de kommer til at gå hurtigt. Det går nemlig rigtig stærkt. Det går nemlig rigtig stærkt. Ja. Og jeg kan faktisk se, at første gymnast Jeppe Krog fra Team Jotner, han er klar. Han springer nu. Salto, kraft, lukken full harm, whip, flip. Ja, det var det en vild start! Jeg tror ikke, man kan ligge ud på en meget bedre måde. Åbner ballet. Ej, det er altså sindssygt. Paraber, dobbelt stræk, rip, flik, dobbelt stræk, rip, flik, triple bar. Ej! Jeg vil sige, at hvis det her, det er udgangspunktet. Og det er altså Simon Bosdal fra Young Guns, der har ladt sig klippe. Nej, jeg kan slet ikke. Der sker for meget. Jeg kan slet ikke. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg skal kommentere på lige nu. Vi har jo stadigvæk med Emil Hav på scenen. Vi så Martin Abildgaard med en faktisk fuldt sæt. Det er der ikke mange, der laver. Kommer Magnus Lindholmer. Vi kunne tredje plads i går til Individuals. Laver fuld full out! Hvad er det vildt? Og vi begynder at se titaller nu her. Som en middelmåde i tango i vild med dans. Gårdsdagens sølvvinder, Sondre. Rammer lidt for dyb end ud af trænsen i vind og laver altså en høj maglænd. Frederik Skåning, Bækhøj, dobbelt strakt. Der kommer en mere hernede for enden. To dobbelt strakt til en lukket Miller. Det er vanvittigt. Har vi altså Mathias Borsing. Kører ud af strakt fuld fulde. Kommer godt ud af den. Triple. Okay. Slå beslutning. Ja, men god beslutning. Jeg tror, han har mere hjernet. Ja. Får selvfølgelig ikke så mange karakterer. Der kommer Johannes Sømund. Den lange hy. Whip, whip, flip. Kommer den igen. Killer! Og så overroterer. Ja. Med udlukningen.
Han skulle have lavet den til høj grav, den der. Den skulle simpelthen have været til høj grav. Jeg skal bare en skrue mere på. Jeg kan godt lide det her koncept med live musik og live spring. Ja, ja, ja. Der kan ikke komme nok live ting her. Øj! Udmærket forsøg på en hop til Kraft Slippel Out. Kommer Sebastian Lund fra Young Guns. Og han har også tænkt sig at springe forlæns. Ja! Yeah! Hvor er det fedt. Den næste springer, det er Benjamin Christensen. Ja. Han kommer her. Han har sådan et ret bredt. Bred vifte af spring, han kan lave. Det bliver spændende at se, hvad det bliver. Kommer der måske det bliver en full in trip. Det tror jeg, der gør. Ja, tak. Hvis man ikke kan lande en full in trip, når Benjamin Hav hæpper på en, så kan man aldrig lande. Nej. Det skal bare... Hvis det var mig, der var træner, så ville jeg gå ud til min gymnasium med det samme og sige, at de skulle sætte skrue mere på. Kommer David Ernst, araber, double strike. Kommer der en whip hand? Yes. Ej. Kom igen, David. Kom igen. Der har vi vores britiske ven, Tom Killick. Som jo oprindeligt er gitarrist. Jeg løber ned og laver en sit-out. Hvis man er lidt i tvivl om, hvad tallene i bunden af skærmen betyder, så er det altså den sidste score, der er blevet givet. Mads Lykke med en dobbelt strakt til en... Lade den altså også i går til individuelt. Ja. For ikke helt... Han vil kun lave det helt store. Ja. Elias. Også en mand, der har været med mange gange efterhånden. Så vil strække på blik, så er vi lukket. Yes. Udmærket omgang. Udmærket omgang. Ja. Du er efterhånden en omgang. Altså, der er strække til dribbel. Det er 90% af drengene her, der laver det. SG Good Team Gymmer. Og der kommer faktisk en SG Good Team Gymmer mere. Mathias Mohold. Mathias Mohold. Hele vejen. Oh. Det er både forsøg. Også alt rundt. Der har vi Oliver Kuhn fra Team Young Gun. Han starter helt tidligt på banen. Hofte kraft. Øj! Whip flick. Nej, hvor er det sindssygt! Det kan godt gå lidt ilde, det der! Jeg kan jo lynhurtigt sige, at man sidder som pige på sit efterskoleværelse lige nu og ser med, så Oliver, han er sindssygt. Ude Engholm. Araber, dobbelt strakt. Ja. Dobbelt strakt, dobbelt lukket. Udmærket. Sofus Kramer, debutant. Hvad har han at byde på? 9,3 for lidt. Oliver, altså. Ja, det er virkelig godt reddet, det der. Det er virkelig godt reddet. Har vi Sim Jokner? Godt, det er bare ude. Åh! Og sat lidt skævt af. Ja. Rammer ikke en skidspot. Nej. Ærgerligt. Så kommer der... Det er mini-sømmeruder. I dag kommer jeg ned af Asbjørn. Og er den yngste. Dobbelstrakt. Lækker dobbelstrakt. Til fuld indtryk. Det var meget tydeligt at se, at fødderne lige var i først der. Og han kan sagtens lande et spring i sådan en kraftig hoftesøjle. Ja. Christoffer Sjærbæk. Ja. Han springer meget pænt. Det gør han. Jette Ellegaard gør sig klar. Dobbelt straks. Miller. Den lander! Det er dejligt at se. Og altså også glad. Glad mand. Den er han rigtig godt tilfreds med, den der. Og utroligt, at den kan køre med bukserne i nedsmåret længere. Får altså lige en kommentar med på vejen på Benjamin Hauer også. Og Magne, Young Guns. Oi! Ej, hvor er det fedt! Det er ikke sikkert! Whippet! Kører altså ud af en domstræk med en whip heel! Det er nice. Ah, det er mega, mega fedt. Han bliver virkelig også benyttet godt med 3 9-taller og 2 8-taller. Nu er vi her. Tak for det. Kommer den høje domstrækker. Og Amanda, der er helt skrimmel på...
Simon Vibæk kommer her. Kan man også glæde sig til. Måske en slags med guldtrans, hvis du er heldig. Yes! Oj, han kommer, han kommer næsten for godt ud af det, hvis man kan kalde det. Ja. Ender i en 2,5 skru dernede. Ja. Typisk Vibæk. Man kan altid, en Vibæk kan altid skrue 2,5 ud. Ja. Jeppe Krog, altså vinderen fra i går. Dobbelt stræk. Kommer lige for højt op i sin whip. Ja. Simpelthen sådan altså lige... Det ligner, han er okay. Ja. Det er vi glade for. Kommer Simon Bosdal. Og der kommer fint ud af det der. Stræk på Lemke trippet op. Han er jo et af Rising Stars. De nye skud på stammen. Hvor laver han det musik henne? Men han har jo gået på bøvling og træner lige nu i VGF 84. Op i Holstebro. Dobbeltstræk, Sim Baglænder. To 10-taller, to 9-taller og et 8-tal. Synes jeg... Magnus Yes! Der er 10 over hele livet. Sådan der, mand! Miller til Miller! Og rart at se, at Helge Vampen, han har steppet op. Og har udleveret et usikivligt net på samme spring i går. Ja. Altså, at se Magnus spiller til Miller, det er jo som at kaste et fjer op i luften. Ej, det er... Aften første rensiger. Kommer lige til Magnus. Der er det også startet tidligt. Det var det ærligt. Det var det ærligt. Lave fire domstrækker. Altså, man kan stadigvæk give ham høje karakter. Han viser, at han kan lave tre domstrækker inde på banen. Kommer Morting her. Ud af Miller også. Hold kæft, hvor går det stærkt, mand. Dobbelt to. Vi bliver nødt til, når vi er færdige med disciplinen her, at snakke om, hvor fuldstændig crazy det er at køre ud af Miller. Sømod! Hoppe salve med helt skru i sidste. Det er mit nye yndlingsspring. Ja, det er fucking vanvittigt. Og her der er det Speedy, der er skruebrækkeren i dommerpanelet. Det er han i den nytal. Ja, det gør det også. Det er simpelthen det er et kæmpe stort nye sejr. Det er uslet Speedy. Ja. Kommer Sebastian Lund her igen, springer forlæns igen. Hoppe kraft til Lund. Det er hårdt. Det, vi kan lige sådan informere om, at gymnasterne, de er simpelthen lige sådan, nej, det er svært at sige noget, imens der kommer sådan nogle sindssyge spring. Men gymnasterne, de er en lille smule foran counteren. Der er nogle af de sidste karakterer, som vi venter at få ind. Vi fortsætter altså med at springe, så alle kan få... sine point for springende David Erbs her med en dobbelt strak til en lukket fuld, så ikke helt kommer afsted. Okay. Og det er jo sådan, at det skal selvfølgelig være helt fair. Så når det er sådan, at der den sidste omgang er startet, så skal alle hold selvfølgelig have lov til at... som har været i den række. Lige præcis. Komme med, sådan så at alle hold har lavet samme antal spring. Det bliver altså mega spændende at se det her. Hvis vi kigger på master scoreboardet her, så kan vi se, at Young Guns scorer flest point i den her kategori og får derfor 6 point. Team Fyn tager andenpladsen og får derfor 4 point. Jyderne tredjeplads og derfor 2 point. Og vores venner fra Norge og Sverige, Storbritannien og Portugal, desværre igen på sidste plads. Det betyder, at i den samlede stilling, der deler Young Guns og Fyn førstepladsen med 12 point hver. Og så er det altså Jylland på tredjepladsen. 2 point efter. Ja. Og vi sagde det jo, da vi startede, det bliver tæt. Man behøver ikke at skulle sige meget for at kunne sige, at alt kan ske i Tour de France. Nej. Det er... alle spændende det her. Ja. Jeg kunne godt tænke mig sådan Rasmus, der sidder måske nogen derude og
og måske ikke sådan har dyrket gymnastik hele deres liv. Ja. Jeg tænker, jeg kan ikke se forskel på, hvad der sker. Ja. Kan du ikke sådan prøve sådan at snakke lidt omkring sådan, hvad er det, der sker hernede på banen, der er edder man med smæk på? Det vil jeg gerne, men jeg får at vide, at vi skal måske lige snakke om, der kommer en video nu. Skal vi tage videoen først? Vi tager videoen. Så skal jeg nok nævne hurtigt. Vi ligger op til videoen først, ja. Og så snakker vi om det her bagefter. Vi har mega mange partnere og sponsorer, som er med til og som er med på rejsen. Og det er jo grunden til, at vi kan lave et så vildt event. Det er fordi, at der er rigtig mange end os selv, som også synes, at gymnastik er mega fedt, og som gerne vil udvikle gymnastikken. Og jeg synes lige, vi skal stille over til nogle videoer, hvor vi lige kan se, hvem der er med på den her tur her. Pisse unikt elevhold, det her. Det er så svært at beskrive. Det har været det fedeste år nogensinde. Det har været pissegod. Super fed. Style overdrive.
Yes. Det var sådan det man godt kan kalde sådan en lille reklamepause. Og husk, I får de bedste odds hos Bet365 og Mr. Green. Ja. Og hvad man ellers Maria Casino. Ja. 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 Jeg er jo betonarbejder, og jeg hygger mig rigtig meget med at spille hos spillenu.dk. Ja. I sidder nok og tænker derude sådan, uha, det var dejligt at få alt det her reklameværk her overstået. Men det her, det er jo også en mulighed for os selv i Faceoff at vise noget reklame. Ja. Og det har vi valgt at gøre nu her. Vi har et Faceoff Media House, som laver, synes vi selv, OK film. Og vi har de seneste par år haft rigtig, rigtig mange kameraer ude og filme. Vi har brugt tusindvis af timer i redigeringslokalet. Og vi har klippet sådan en lille snas sammen. Strimmel. Kan man godt kalde det. Ja. Lidt strimmel, ja. Mm. Og det synes jeg bare lige, vi skal se. Yes, så er vi tilbage, og jeg tror måske godt, vi kan love, at nu kommer der altså ikke flere reklamer. Vi kommer til at følge jer resten af vejen. Der kommer til at være mere film, men ikke reklamefilm. Vi har været her i lang tid. Eller det vil sige lang tid. Torsdag. Det virker som lang tid for mig lige nu. Ja. Men vi har faktisk kun været her i 3 dage. Og vi har haft en masse kamerafolk til at rende rundt i alle de haller, vi har trænet i. Og de har klippet noget sammen. Og det er sådan lidt forskellige sådan stemningsbilleder fra de dage, der er gået. Skal vi se bag den? Kulisserne. Ja. Ja. Sæt den på, René. Daddy's back. Nice to meet you. Little guy. Vi er kommet til Horsens. Igen. Langt om, ikke? Og det kribler. I hele kroppen. Så er den en af gangen, så går det. Vi er under af scenen, og så er vi i gang med at få bordet til at stå lige. Vi har noget gammelt lort, men sådan lige med lidt tæv, så fungerer det.
Er der i? Jeg har pokaler med. Og det bliver desværre nødt til at komme i en palle, fordi der er cirka, for, der er cirka 100 kilo pokaler. House of Light. House of Light. Lighthouse. Det er også talt, jo. Kom med en ny chakvejs, Emil. Så kan det gå godt. Jeg var sådan lidt om, jeg ville blive bange af at gå ind i hallen, men det føles bare helt perfekt, som om det er meningen. Så jeg glæder mig. Men prøv at spørge mig igen, når jeg lige 10 minutter inden jeg skal på gulv, om hvordan jeg har det. Det er nok et ansvar. Der er nogle motherfucker store bundkasser med. Kan du ikke prøve at vise mig dem? 152 kilo i kampvægt. Den er lidt custom made DJ table. Oh, yeah. Nu kan du regle over at høre høj, tung bassmusik. Jeg er helt kuldegysning. Alt kører. Det er sat op. Holdene er skarpe. Vi er skarpe. Altså indtil videre 0 fejl. Det er godt. Jeg er på, hvad du har tænkt dig at sige af til individuals. Jo. Hvis du har planlagt det. Det er jo derfor, vi træner, René. Det er for at finde ud af det. Ja, altså du vinder, hvis du bliver nummer 1, og du taber, hvis du bliver 2, 3 eller 4. If you do it right, let it go all night. Shadows on you break out into the light. If you do it right, let it go all night. Shadows on you break out into the light. If you do it right, let it go. Det er pisse sjovt. Der er galt, knaspen og gas på. Jeg kan slet ikke snakke. Det er så vildt. Jeg synes tit, det bare bliver sådan noget, så er det kæmpe, kæmpe store spring. Jeg tror, det bliver ligesom starten på det næste kapitel. Skulle jeg aldrig nogensinde lave det der? Slip, eller hvad? Det var også ingen. Hofte Rudi af. Det er sindssygt. Fuck, man! Ej, ved jeg ikke har lyst til igen, men det skal jeg. Skål. Skål. Skål derude. Velkommen tilbage. Håber, I har fået tisset af. Håber, at I er klar til at skal være mega meget en del af den her. Vi er i sidste afdeling. Face Off X Crew 2021. Jeg hedder Jesper, og jeg har... Rasmus Bæk med. Og Henrik Jakob. Det er os, der prøver at gøre alt, hvad vi overhovedet kan for at fortælle jer, hvad der sker på scenen lige bag os. Og wow. Jeg hygger mig. Ja, jeg har det som en kat i en solstråle lige nu. Jeg synes, det er mega fedt. Ja. Skal vi ikke lige prøve at opsummere stillingen? Jo, altså det er en det er jo en delt førsteplads lige nu her imellem de sidste års to finalister. Team Young Gun og Team Fyn. Vi har Jylland på en tredjeplads, og så har vi Team Jotnar, vores samling af diverse nordiske lande og lidt fra Storbritannien og lidt fra Portugal.
på en, på en fjerdeplads lige nu her med 4 point. Det er mega spændende. Og vi skal videre til næste disciplin, og det er en ny en. Det er Big Shot. Big Shot, det er altså årets sprit nye disciplin. Det er jo sådan en, det er jo en, der minder rigtig meget om Playground, som vi skal se senere. Men det er en ny disciplin, og den er indført, fordi at vi vil gerne se de helt store skud på den her Playground-opstilling. Ja. Hvert hold, de skal stille med 3 gymnaster, hver gang der skal laves et spring. De skal altså indtage den her playground. De må selv bestemme, hvor de starter. De må selv bestemme, om de vil ramme alle 3 på samme tid, eller om de skal komme i en strøm eller andet. Det eneste, de har fået at vide, det er, at de skal lave spring, som sådan lidt sådan komplementerer hinanden. Vi skal faktisk i gang med disciplinen, ja. Og så må vi forklare det sådan lidt løbende i løbet af vejen. Men det første hold, vi skal have på, det er Team Jotner. Og jeg kan se, at vi har 2 mand stående i den ene ende, 1 mand stående i den anden. De får altså lige hypet publikum lidt om. De hyper lidt. Vi har Tom nede i store trampolinen, der ligesom starter det her, kan jeg se. Så han hopper højt. What out? Jeg glemmer helt at se, hvad der sker i min trampoline. Til en hofte out. Helt ny disciplin. Det kan også være, at det er en disciplin, som gymnasterne lige skal lære at kende. Og det må også være svært for dommerne. Ja, der er altså sådan, hvad giver man det her? Ja. Det tænker jeg, at det altid vil være for en ny disciplin. Sindssygt svært. Der er 3 jyder på vej i den samme retning nu her. Ja. Sune Engholm starter ud. Double down. Okay! Går altså efter noget synkronitet. Altså, det er jo lige præcis ja. Det, som disciplinen hedder. Big Shot. Yeah, det var det, vi var vidne til der. En crowd pleaser. Fræk detalje med, at... Okay. Altså, og her der kan vi se grunden til, hvorfor at Mathias Serup, han skal til at lave flere udgaver af sig selv. Ja. Det er sådan første gang i aften, at man ser elementet humor. Ja, de går den satiriske vej. Der er ja. Nogle danske lærere fra efterskolerne, som måske kan finde lidt inspiration til pensummet, inden vi rammer eksamenerne her til foråret. Ja. Vi skal have Young Guns på. Young Guns, de er klar. Giver en tommelfinger op. Hej, bare lige lidt publikum. Ej, hvor er det sindssygt, det der. For altså lavet en strakfuld out i dobbelt mini-trampolinen ja. Fra Frederik Bækhøj. Yes. Til alle jer, der ikke har været inde og læse reglementet inde på vores hjemmeside, faceoff.dk, så kan jeg fortælle jer, at alle hold skal få 2 forsøg ja. På den her fede opstilling. Og når de 2 forsøg ligesom er udført, så er det en samlet karakter, der beslutter, hvilke 2 hold, der skal i en B-finale, og hvilke 2 hold, der skal i en A-finale. Vi skal videre til anden runde. Vi har Jotner på banen. Og Jeppe hopper altså hele vejen over dobbelt mini-trampolinen. Jeg tror gerne, de ville have haft lidt mere drys på drengen i den her omgang. Ja, det vil vi også gerne. Det mislykkes lidt for dem. Altså, jeg siger ikke så meget. Jeg vil gerne have haft dem til at springe tættere. Ja. Hvis man ikke har sådan X-faktoren i springene, så skal man skrue op for, for risikoet, eller hvad det kan. Så går Jylland i gang. Ej. Nej!
Lige der! Hold kæft, hvor er det fedt! Det er fucking nice. Elias Gren altså med en triple puck i Dolmin-trampolinen. Yeah. Og ved siden af så har han Mads Rytter, der rammer fuldstændig samme afsæt. Yeah. Jeg tænker, at der må være nogle kamerafolk, der er sådan en lille smule stresset på den her, ikke også? Altså, hvordan er det, man indfanger det hele? Yeah. Det må nærmest være umuligt. Fyldbordene kører også lidt synkron. Altså en fuld trip inde på Dolmin-trampolinen, og to fuldinder på hver sin side. Og det var Simon Vibæk, Anton Rydahl og Sofus Kramer. Ja. Young Guns, der har vi Jeppe Lundby, Simon Bosdal og Mikkel Pilgaard. Jeg tror faktisk, det er Nikolaj Olsen. Er det Nikolaj Olsen, vi har dernede? Altså... En G-tramper. Jylland, de er sikret at komme i A-finalen. Det her det handler om, om det er Young Guns, triple baglænder, det er... Og en fyr! Og hele halter fuldstændig af bakken! Der var det over hele linjen! Yes! Hvor er det fedt at se! Hvor er det fedt at se! Og det er Nikolaj Olsen. Den havde de lige, i ærmet. Altså, han kunne godt være manden, der roterer hurtigere end Christoffer Kryger. Det er der laver en quad. Går det altså betyder, på at... Altså, jeg skulle lige til... Ja. Altså, jeg skulle lige til at sige, at den var helt sikker. Jeg skulle lige til at sige sådan, okay, det bliver spændende at se Fyn mod Jylland i A-finalen. Ja. Og så har vi en B-finale med Young Guns mod Jotner. Ja. Så har vi Young Guns, der mangler deres sidste spring, og de går så ind og hiver den helt store op. Og de laver clean slate. Clean slate. Og får 10,0. Ja, det er vildt. Mega ja, fedt. Det er virkelig, virkelig. Og fortjent. Altså, det er jo fuldstændig hjernedød omgang, de går ind og laver der. Ja. Det betyder, og det er jo 10 over hele linjerne. Det betyder jo, at vi har en A-finale mellem Young Guns og Jylland. Og det bliver jo også sådan ekstra spændende til den samlede stilling. Og så er det så Fyn og Jotner igen. Og det er sådan lidt en genudsendelse af Fastlane, vi skal se nu her. Hvor de her to hold skal dyste mod hinanden. Ja. Og vi er faktisk allerede ved at være klar til B-finalen i det her. Jeg kan sige, Team Jotner ligger altså anden. Og de ligner nogen med en plan. Og der er jo vildt meget på spil her. Ja. Selvom at vi siger, at det er en B-finale, så er vi lige nu i anden sidste disciplin. Og en tredje plads her, den er kanon vigtig at få med videre til den sidste disciplin. Og det er jo Team Fyn, de ligger ud her med Magnus Lindholm og David Erbs og Janus Stukker, som jo... kreativitetsmæssigt er tre rigtig, rigtig giftige drenge. Jeg tror, det her det kunne godt være et spring, som var forberedt til en A-finale. Ja. Kommer lidt langt, desværre, Magnus. Ja, tre spring, der ikke helt får for finish på. Det bliver spændende. Ja, og dommerne er også meget uenige om, hvordan det skal belønnes. Ja. Stadig højere end Jotner. Vi har samlet til Simfyn på 5,6 og Jotner på 4,8. Det vil altså sige, at Fyn ligger sig i spidsen efter det første skud her. Der er ikke sådan vanvittig stor afstand imellem dem. Sim Jotner er klar igen. Det her det bliver Jotners sidste big shot. Det er gode til at hype publikum. Jeg håber, de har gemt det bedste til sidst. Fuldstændig baglænder. Åh, der kommer noget fyr! Og så er vi sidste mand. Rodrigo. Double out. Ej! Et båd. Han tror, han er hurtig og færdig. Og får altså lukket lidt for tidligt ud, men... Vores helt store darling, Jeppe Krog, får altså lavet... Han laver, han laver det. Han er over på banen derovre og laver så et eller andet. Lige så snart, at Jeppe Krog, han render ind i det der plateau der, så ruller han. Ja. Så bouncer han. Ja.
Ja. Der er ikke noget med, at benene rammer banen. Det er ryggen. Vi har Team Fyn. Deres sidste skud i bøsten. Jeg nåede ikke at se, hvad Mathias har lavet. Jeg så David Erbsen bankede ned til en stor Miller. Ja. Jesper Brand. Yes. Det er altså en sådan rimelig overbevisende sejr til Team Fyn her, ja, må man sige. Vinder B-finalen. Team Fyn, de vinder B-finalen. De tager to point med videre. Får nogle point, som de har, som de har brug for. Ja. Ja. Og nu er det jo, nu går vi til A-finalen, ja, som jo er Team Jylland og Young Guns. Rigtig, rigtig spændende. Ja. Jeg tror, at jeg kender en træner fra Team Jylland, som rigtig, rigtig, rigtig godt kunne tænke sig en disciplinsejr lige nu. Ja. Ja. Nogle gange så har vores fyrværker, han nogle gange så får han lyst til at fyre så meget røg ned på banen, at det næste vi ikke kan se på, at ja, det er derfor, at vi lige bliver nødt til lige at holde en lille pause. Det er Martin Abildgaard og Elias Gren og Simon Kirk, der skal sende første skud afsted. Nej, de rammer nogle fede synkroner. Ja, de rammer noget synkron der. Det er nice så at se. Det er lækkert. Mega, mega, mega fedt ud. Lidt lørdagsslik til øjet. Slik til øjet og fad til resten af... Og jeg synes, det er mega dejligt at se det her, fordi altså, plateau er jo også en legendarisk disciplin, men det her med sådan at trække tempoet lidt ud af den, ja, at man sådan faktisk får muligheden, ja, for at se de her gymnaster lave de ting her, det synes jeg virkelig er kanon underholdende. Og Team Jylland får altså 7,4 for den her. Spændende at se, om Young Guns er... Desværre en ret lang fuld. De går altså med en kæmpe, kæmpe highballer. Og så må du sige Mikkel Pilgaard, Rasmus, fordi det var ham, der gik lidt langt i DMT'en hernede. Ja. Altså, hvis den var landet i graven, så tror jeg, at karakteren den har set helt anderledes ud. Men ja. Vi skal tage andet skud fra Jylland af. Det er altså Louis Lott Thysen, Mathias Morsen og Mathias Røg. Det er Louis, der starter. Triple hop out. Vanvittig omgang. De starter altså ud synkron og slutter af fuldstændig synkron. Det kræver altså timing af en anden verden. Nej, de bliver virkelig også spillet noget her. 2 nitaller, 1 otal. Nej, 2 otaller, 3 nitaller. Og det betyder nok umiddelbart, at sejren faktisk allerede er i hus. Det er den faktisk. Se, at vi kan se, at Jylland lige foran med 11 point. Og det betyder, at... Og en fed triple. Og endnu en fed triple. Ja. Og en fuld ind. Det betyder altså, at 10 point er ikke engang nok for Young Guns nu. Nej. Jeg vil sige, at jeg synes, at det er en hæderlig sidste spring, de får leveret. Bestemt. Det var altså Big Shot. Hvad siger du, Rasmus? Altså, kan du lide den? Den kan godt være kommet for at blive. Den kan godt være kommet for at blive. Ja. Jeg synes, der er noget fedt i det der med, at man tager playground og ligesom at isolere den enkelte, eller de enkelte gymnaster, til at kunne lave noget vanvittigt. I stedet for, at man har det her minut, hvor man skal have forfyret alt muligt pisse af. Så kæmpe thumbs up fra mig i hvert fald. Ja, mega fedt. Ja. Og Henrik, kan vi få lidt score på tavlen? Det kan vi nemlig. Og sådan i forhold til den samlede stilling, så er det jo rigtig rodet rundt en gang til. Vi kan jo se, at Jylland ligger i spidsen nu her, fordi de vinder disciplinen. Det giver dem 6 point, og betyder, at de samlede ligger på 16 point. Det betyder også, at Young Guns har fået et nyt hold at være af point med. De ligger også på 16 point, fordi de fik 4 point for en 2'er i den her. Så er det altså Fyn lige nu her, som ikke kommer i vores A-finale, sådan som tingene er lige nu.
De har 14 point og ligger på en tredje plads. Jotnar igen med 0 point, og det betyder, at de stadigvæk har 4 og ligger på 4 plads. Altså, jeg kan ikke huske, at det har været til dig. Nej, det kan jeg fandme heller ikke. Og det kan jeg altså ikke. Har efterhånden set det et par gange, ja. Og det er nok det tætteste, det nogensinde har været. Ja. Vi skal lige om lidt, så skal vi i gang med den sidste disciplin inden finalen. Og alt kan ske. Ja. Det er sindssygt. Yes, lad os gå til næste disciplin. Lad os gå til playground. Vi skal til sidste disciplin inden finalen. Vi skal til playground. En disciplin, som har været med alle år i face-off. Grunden til, at den ikke er blevet skiftet ud, det er fordi, at den er pisseunderholdende. Ja. Jeg glæder mig helt vildt meget til det. Vi har jo også sådan lidt fået en forsmag på, hvad der skal ske. Vi har set nogle af de her prøver her, og bare alle de her løb og koordineringer rundt omkring. Det ser allerede rigtig, rigtig fedt ud, og hvis man så lige smider lidt ekstra sværhed på tingene, så kan det godt gå hen og blive rigtig, rigtig fedt. Og de ligger jo røvhamrende tæt. Det bliver mega tæt. Ja. Det bliver mega tæt. Og det er jo, altså vi har tre hold, som ligger med 16, 16, 14. Ja. Det er den her disciplin, der kommer til at afgøre, hvem der skal i finalen. Ja. Jeg kan se, at der er nogle hold, der er ved at gøre klar. Disciplinen den er ultra simpel. Gymnasterne de har fået en time til at træne, og de skal ind, og de skal fylde musikken ud. 1 minut, 15 sekunder. Jeg tror, der kommer på en timer på. Men lige nu, der er DJ og Malte Harn, de er i gang med at hype publikum op. Og jeg kan se, at hvilket hold er det, vi er klar? Team Jotnar. Jeg tror, det er Jotnar. Ja. Ja. Det er holdet med den laveste score lige nu, som er de første der skal i ild. De har ikke mulighed for at komme i finalen. Men de har mulighed for at gå ind og imponere. De har intet at miste. Så den skal bare have fuld Rebecca. Den skal have fuld hammer. Ja. Ja. Jeg tror ikke der er mere at sige. Nej. Og jeg troede, at der var sådan cirka 10 sekunder til, at disciplinen den skulle i gang. Men jeg kan mærke sådan om bag mig, at vi ikke er sådan helt i gang endnu. Nej. Vi kan måske fortælle lidt omkring processen. Det synes jeg, det er en god idé. Der er et kæmpestort lejeland herude med rigtig mange spændende redskaber, rigtig mange spændende afsæt, mange forskellige niveauer. Og så får holdene 1 minut til bare at fyre den af på. Og 15 sekunder. 1 minut og 15 sekunder til at fyre den af på. Og de har jo først fået musikken, da de mødte ind her i torsdags. Og der har jo været kamp om musikken. Det er jo, det er jo ikke bare et lille ø-råd i sig selv. Ja, det er det. Altså, det er første gang nogensinde, at alle fire hold gerne vil have den samme sang. Ja. Jeg har aldrig nogensinde prøvet før. Nej. Hvordan afgør man, hvem der sådan skal have det? Fordi jeg har jo siddet sammen med nogle andre trænere, hvor det ligesom var sådan... Det er næsten sådan en klovn situation. Jeg tager... Ja. Ja, vi tager der er kun én ikke med. Så tager I køjse. Ja. Jeg startede med sådan at sige sådan... så må vi jo nykke om, sådan, hvem der skal have sangen, hvis det er sådan, at vi er uenige. Men de endte altså med sådan at trække fod om, hvem der skulle have den sang. Ikke fordi, at de andre sange ikke var gode nok. Der var bare lige én sang, der var favorit. I kan prøve at gætte jer til, hvilken sang det var. Ja. Og det kan I også prøve at gøre. Ja. Team Jotnar, de står klar. Ja. De skal ind og ramme playground. Lad os prøve at se, om de ikke kan få fyldt det her 1 minut og 15 sekunder ud på en fed måde. Der bliver lagt ud med lidt teamgymstemme, kan vi se. Og der er altså en, der ligger helt vandret. Håndstand, vandret, håndstand. Det er måske vores tidligere idrætsgymnast. Ja. Ej!
Oj! Jeg ved ikke engang, hvad det hedder, det der. Lidt en skud ud til Didi, der var med på Team Fyn for nogle år siden. Ja. Det er jo måske en disciplin, der godt kan være sådan lidt svær at fortælle, hvad det egentlig er, vi ser. Fordi der popper simpelthen så mange ting op. Ja. Det er lidt sådan en konkurrence mellem, hvilket popcorn var det, der sprang først ud i mikroovnen. Ja. Jeg kan se der, at vi har lavet rigtig, rigtig, rigtig mange aftaler mellem gymnasterne her. Ja. Det er så meget med, at det er meget tydeligt, og det er jo også sådan, en stor del af det. At der er sådan et meget sådan stramt system. Folk de ved, hvor de skal hen. Folk de ved, hvor de skal løbe hen. Der bliver lagt op til noget stort. Ja, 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 ja. De næste, vi skal have i ilden, det er jo Team Fyn. Ja. Og mens Fyn finder på plads, så skal dommerne jo egentlig finde ud af, hvor meget er det her værd på en skala fra, er vi på 1-5 eller 1-10? Vi er på 1-10. Det har vi været siden starten. Ja. Den hedder 7, 7, 6 og 6. 6,6 for Jotnar. Udmærket. Udmærket. Det er jo også en disciplin, der faktisk er svær at få en utrolig høj karakter i. Det er mega svært. Fordi at der er set så mange forskellige ting. Ja, jeg tror aldrig nogensinde, at vi har haft et clean sheet på den. Nej, det har vi ikke. Den her har jeg glædet mig rigtig, rigtig meget til. Ja. Jylland eller Fyn, som skal på nu her, sendte jo en lille hilsen til daværende verdenshold. Ja. Og jeg har hørt på vandrørene, at der måske kommer en lille hilsen til det hold, der er afsted nu her også. Vi starter med en stående lov baglænder, hvor der lige flyver en endekasse ind under. Team Fyn, de skal helt op og stå. Fuld avn! De skal have minimum en anden plads i den her disciplin her, for at gå videre. Kan jeg regne mig det? Stram baglænder ind i mini-trampolin. Og så kommer der et nullermands-show i dobbelt minien her. Øj! Og Johan Juhl lander altså med... Lækker, men folk flyver rundt super. På kryds og tværs. Ja! Det er lækkert! Og han så lavet et skridtmodtagning, som man kalder det. Ej, jeg kan godt, godt lide det her. Det er også værd at sige, at de har fået Janus Lukas med på banen nu. Ja. Han er en kondisseur, hvad angår playground. Og så kommer de laver altså en lille hilsen til verdensholdet, der shipper. Fuldstændig vanvittigt playground. De får strikket sammen her på 1 minut og 15 sekunder. Jeg synes, de får det hele med. Ja. Jeg synes, de får alt med her. Og det er jo det sjove. De laver en lille stikpille her til verdensholdet, som er afsted nu. Og det interessante kunne jo være at vide, hvor mange workshops Team Fyn har lavet efterhånden. Siden de tog ud og rejste til Horsens, der bliver let efter lidt musik, så går Jylland, de går ind, og så siger de, prøv at venner, vi gider ikke at holde mere pause nu. Nu vil vi gerne på. Og så kan I bruge noget tid på at lede efter musikken. Det synes jeg, det er... De vælger mega. Altså at smide trøjerne nu. Ja. Mega god stil. Giver lidt guft til kvinderne, der sidder derude. Og det magiske tal, det er altså 8,8. 8,8. Og jeg tænker umiddelbart, Dennis, vi er klar. Og ikke så, Axel, 6,9. Du fyrer den bare op, når du er klar derinde. Så den der timeren, den er i gang. Musikken, den spiller. Team Jylland, de har 1 minut og 15 sekunder til at give den gas. Øj, der kommer en starter med den strække, der kommer et par på tværs over en bane. Det er fuldstændig sindssygt. Hvad så, Elias? Hvad kan du? Skal vi strække på havn? Og altså hårdt. Morsing med en ny kanon. Er det mig, eller springer de lidt sværere?
De springer sværere, men ikke, så, ikke lige så tæt, synes jeg. Ikke lige så koordineret som Fynborgerne. For altså lige hed publikum med derom. Der kom en kilder mere. Så er Benjamin Christensen i gang med at styrketræne. Der var gav mig på det der. Styrketræning for gymnaster. Find ham på Instagram. Ja. Og nu kommer der altså... nogen vil måske mene et déjà vu. Ja. Fra 14-15 Vesterlunds opvisning, hvor Elias Gren laver... En triple baglænder den her gang. Det var fedt. Jeg kunne godt lide det. Virkelig også godt lide. Hvor ligger I henne i forhold til Fynboerne, drenge? Tror vi rammer 8,8? Nej. Vi skal lige have 0. Men måske jeg også er lidt farvet i den her. Ja. Det er jo... det er jo en meget, meget svær opgave, de har for dommere. Ja, det er det. Altså, der er ikke noget sådan, der siger, hvis man laver det her spring her, så får man den her karakter. Nej. Det er sådan meget op til dommerne selv at mærke efter helt nede i maven omkring, hvad synes jeg egentlig selv. Der er jo ikke et egentligt facit. Der er ikke noget facit. Nej. Men jeg skal hilse og sige, at de har faktisk fuldstændig samme score som Team Fyn. Og det betyder jo, at det magiske tal endnu en gang er 8,8. Ja. Og det betyder også, at Fyn og Jylland i tilfælde af pointlighed, at de kommer til at tage det samme antal point med videre. Ja. Så vi har, altså, hvad kan man sige, i forhold til Team Jylland, så var det jo egentlig meget godt det der. For Jylland var det rigtig godt. Ja. De har altså bananerne med ind, som de havde sidste år også. Nikolaj Olsen er... Der bliver lavet en trippelsalto med et tilløb på under 10 meter, tror jeg. Ej, hvor er det fedt. Lækre. Og Magnus, han finder sig op og danser, ligesom man plejer at gøre. Oi! Ej, Daniel står og pumper ned i stortrampolinen også. Spændende at se, hvad han laver. Det kan godt blive noget, der er virkelig spændende. Det er virkelig ja. Kommer en kvart ned i stortrampolinen. Valgturen. Der bliver taget en klog beslutning ind i Dolmin-trampolinen. Det er fedt at se. Ti sekunder tilbage. Ej, jeg tripler. Jeg kan ikke følge med længere. Ej, Ej, hvor er det spændende det her. Ja, det er godt svært at sige. Sindssygt spændende. Det er... Ja. Shit! Okay. Jeg glemmer ikke karakteren for dommeren den her gang. Fordi når vi slår på vores masterscore lige om lidt... Som vi kan se nu her, så har både Jylland og Fyn 8,8. Og det betyder jo, at Young Guns næste pointtal er ekstremt vigtigt i forhold til, om de skal ende i en A-finale og en face-off-sejr eller en B-finale. Lad os se, hvad de giver. Vi får at vide her. Det ligger lavere end Jylland og Fyn. Det kunne godt lugte af noget tiebreak-regel, det her ude. Ja, det er fandme. Det her, det er altså sindssygt. I traditionens tro næsten, at Fyn mod Jylland i en A-finale. Og desværre må vi altså sige, at Young Guns skulle i B-finalen sammen med Team Jotner. Og vi havde faktisk et rigtig, rigtig godt øje til de her unge stjerneskud, som Bjørk og Jakob har samlet her. Ja. De har
eddermame også givet os en, en god konkurrence. Så tusind tak til Youngern for en fed konkurrence. Ja, de kan, ja, det er helt vildt. Ja, men de kan være så stolte. Ja, det er helt vildt. Ja. Ja, det ved jeg ikke. Det kan godt være, det er fordi, det er så lang tid siden, vi har lavet det her. Men når jeg er edder spændt på den her finale. Jeg står og tripper. Det bliver så fedt. Ja. Det er lang tid siden, vi har lavet Faceoff. Ja. Og der har været corona, og der er altså lavet alt muligt. Ja. Vi har ikke kunnet samles, vi har ikke kunnet gøre alle mulige ting. Alligevel, så har vi, vi Faceoff haft. Vi har ikke kunnet lade være med at lave gymnastik. Og vi kunne godt tænke jer at vise jer sådan en lille bitte sådan indsigt i, sådan, hvad der er sket i Faceoff-regi. Værsgo. Startede sådan en lille projekt. Måske skal vi lave 6 afsnit af 2-3 minutter, inden man lave 11 episoder af 20 minutter. 8,9! Det er jo et fuldstændig sindssygt punktum at sætte. Jeg tror faktisk ikke, jeg kan huske, at jeg har set nogen lande med vilje den der. Hold kæft, et arrangement. Det er originalt, det er fedt, det er, det er kreativt og svært. Kæmpe, kæmpe vinder, vi finder her til sidst. Men, det er sådan. Altså, hvad er det? Du er helt tom for ord. Det er meget mærkeligt. Også meget fedt, men fandme også mærkeligt. Er det for sent, Rasmus? Ja, det kan man roligt sige, det er. Jeg har det sindssygt. Jeg glæder mig så helt så meget til at se, hvad der sker lige om lidt. Det, du skal være vidne til nu, det er noget, der aldrig er blevet forsøgt før. Det er det sygeste, der er kommet ud af 2020. Og hvor vinderne, de kunne kalde sig for kongerne af de danske landeveje. Det er en gymnastikkonkurrence, forklædt som et 3-dages roadtrip igennem Danmark. Og jeg kan godt mærke, at det måske kommer til at kræve en forklaring. Men det er der råd for. For til at hjælpe mig på vej, så har jeg fundet nogle sindssyge slow motion billeder frem. Og det er egentlig bare nogle billeder af nogle syge gutter, og så regner jeg egentlig bare med, at du bliver hængende, mens jeg forklarer. Så nu starter mit eventyr. Er du klar på det? Der var nemlig engang 15 drenge, inddelt i to hold, der drog ud på en rejse. En rejse, der skulle forvandle drengene til mænd. Men på det her eventyr, der kunne de ikke vinde en prinsesse. De kunne til gengæld vinde et ordentligt skrammel af en medalje. Men det krævede, at deres hold scorede flere pointe end modstanderholdene. Og alt det der med reglerne, det kommer vi til. Må jeg godt sælge til ham, hvis ikke han har ID? Og så spørger du helt sikkert, hvordan ved du det her, Lasse? Men det gør jeg, fordi jeg var der. Jeg står lige der. Og ham, der står ved siden af mig, det er Tobias. Vi kammerater, vi har skrevet det her eventyr sammen. Vi kalder det for Liftoff. Og det er der egentlig ikke nogen forklaring på, hvorfor vi gør, men vi synes, det lyder sygt nok. Jamen, det er egentlig også lige meget, fordi Liftoff, det handler slet ikke om os. Det handler om nogle sygt hakket jern af en flok gutter, der er kogt ned til en fong af 15 drenge fra hele landet. Og de er håndplukket, fordi de er nogle af de allerbedste gymnaster i hele Danmark. Hvem er stort dyr til? Faceoff School Fire 2020. Vi har været i gang i 2 måneder. 14 F-skoler fordelt rundt i hele Danmark. Det bliver lepig, det her. Det kan også gå til et par fede solbriller, hvis man skal være tjekket. Der er i hvert fald 97%, der synes, at vi skal lave skolefart TV igen. Now I'm fired up. I'm sorry, brother, your time's up. I see the top and I climb up. I came from the ashes, I rise up. Rise up, rise up. I want it now, I gotta rise up. Rise up, I want it now, I gotta rise up. Rise up, I want it now, I gotta rise up. Rise up, I want it now, I gotta. I want it now, and I
ain't never gonna back down. I want it now and I ain't never gonna back down. I gotta go for the gold. I need to switch up the mode. I'm gonna win on my own. I'm in a whole nother zone. Jeg skal i samarbejde med FaceOff starte Danmarks første FaceOff hold-up i Holstebro den næste sæson. Jeg håber, du er med på fra lige til første dag med mig hver tirsdag. 2 timer, det bliver vanvittigt. Jeg håber selvfølgelig lige så meget over regningen her, fordi jeg glæder mig som lille barn. Håber vi ses. Er det klar eller hvad? Ja! Det var en så vild oplevelse. Det har bare været fedt. Mega fed stemning. Ild. Yes. Hvem har været til Facebook-jam i dag? Det har været fucking fedt. Jamen, vi har bare lavet en masse fede stationer og hoppet lidt rundt og gøjlet lidt. Hvad skal jeg sige? Det har været fucking fedt. Og der har været mega god energi, og alle har bare givet den gas og en sindssyg spring. Jeg er her virkelig tilfreds. Virkelig, altså sådan, og ret stolt af alle. Der bare møder op, og piger, der bare giver den gas og griber det, og man bliver bare reddet med, og så laver man bare noget musik. Ja. Og det synes jeg bare er pissegodt. Yes! Vi får at vide, at vi er på. Ja. Vi står sådan lige og nyder. Vi kan se sådan Malte nede, ja, nede på scenen. Han er i gang med at interview. Gør det pissegodt. Ja. Wow. Vi skal i gang med battle lige om lidt. Ja. Vi skal starte med en B-finale, og vi har Team Jotner mod Team Young Guns. Ja. Og Rasmus, jeg kunne godt tænke mig at spørge dig sådan, på Jotner, du må have en favorit. Jeppe Krog er 100% min favorit, er også vinderen af Individuals i går, og en lille fun fact om Jeppe. Det er, at han er nordmand og hedder Jeppe Krog, men har faktisk rent juridisk skiftet hans navn til Jeppe Brian. Jeppe Brian. Fordi han har en træner, der hedder Brian, og så vil han være lidt sjov lige at fuck med ham. Så i Jeppes pas, der står der Jeppe Brian Krog. Det er nemlig et rigtig lækkert move. Ja. Det er nemlig et rigtig lækkert move. Og det er bare en af årsagerne til, at jeg synes, Jeppe er en helt igennem kanonfyr. Ja. Og hvis han så i samme omgang står... Han er en mand, der går hele vejen. Ja, han går hele vejen. Han går hele vejen. Ja. Jeg bliver nødt til lige at komme med lidt public service også. Der kommer lige bedre lidt her. Hvis man nu står og undrer sig over, ja, hvorfor hedder det Team Jotner? Hvad er Jotner? Ja. Så kan jeg jo fortælle også fra dansklærerne, Jotnar, det kommer af Jette. 20 sekunder. Ordet Jette fra nordisk mytologi, og jætter, det er nogle voldsomme møgdyr, ja, som battler mod guderne, lidt ligesom titanerne i Hercules, ikke også? Ja. Og den der Jotnar, de har på maven her, det er altså en iskæmpe, som dem, der gerne vil i gang med nogle World of Warcraft games osv., de har måske set sådan... Yeah. Vi skal til battle. Ja. Fan med jer. Værsgo.
skal til The Battle. Og hvis nogen af jer har set Faceover før, så kender I måske en lille smule til det her gameplay her. Vi har to hold på hver sin side af en 12x12 meter airtrack bro. De to første runder, der skal holdene ind og give den gas, sådan lidt på skift. Man får 20 sekunder, så er der en pause på 10 sekunder, så kommer der 20 sekunder, pause på 10 sekunder, og så kører man en gang til. Det vil sige, at de får to gange, to ture ind på banen. Så kigger vi over på dommerne. De siger, jeg synes måske, at det her hold her gjorde det bedst, og så får man et point. Vi har fem, der dømmer, så intet kan blive uafgjort i den her disciplin her. I B-finalen, der kører vi bedst til tre, bedst ud af tre. Så det vil sige, at første hold, der får to point, har vundet. Der er noget på spil her. Det er der. Det er ikke ligegyldigt, om man bliver nummer tre eller nummer fire. Der er, jeg tror, der er rigtig meget på spil for de her drenge her. Man kan sige, sådan en ting er, at i Faceoff, der får man penge, når man vinder. Det gør man. Man får penge. Man får 5.000 kroner for en tredjeplads. Ja. 15.000 kroner for en anden plads. 30.000 kroner for en første plads. Yes. Det er altså en god bytur. Det er ikke småpenge. Det er en rigtig, rigtig god bytur. Ja. Ja. Street credit. Ære. Ja. Vi er ved at være klar. Det er, er Jotner, der starter ud. De har 20 sekunder. Løbende følge med på scoreboardet. Countdown, den er i gang. Kom så, Jotner. Ved start. Skruer, det kan vi godt lide. Har vi altså måske den kære Jeppe Brian. Ja, Jeppe Brian. Han indhentede ham næsten. Han indhentede ham næsten. Okay, det som alle fyrene ved, så kan 20 sekunder godt gå ret hurtigt. Det kan det. Det kan det. To. En. Og vi siger værsgo til Team Young Guns. Første gang, de skal ind på banen. Lad os se, hvad de har. Kører altså noget lukket full half whip flip. Oi! Ej, han springer højt. Han springer så sindssygt højt. De er jo altså... Altså det der... Det er... Jamen... Det er... En i mine øjne fuldstændig sindssyg og helt perfekt entré at gøre i en battle. Bestemt. Alle gymnaster er spillet. Alle går lige ind og siger goddag. Ja. Vel orkestreret. Vi siger, ja, det må man sige. Velkommen til Jotner. Oh, hey! Det var faktisk den der. Det er sgu... Ej! Der kommer altså den lækre dobbelt stræk med skilt ben fra Sondre. Hvis der findes noget, der hedder gulvarbejde inden for springgymnastik, så får Jeppe Krog altså 12 i det valgfag der. Han, og vi siger værsgo til Team Young Guns. Han bevæger sig dejligt hen over gulvet. Fed omgang, de kører her. Det er højt, højt niveau. Øj, shit mand, der er frispark. Nej. Der er desværre et... et brækket skinneben. Ja. Og der er hurtig behandling at, til ham derinde. Yes. Der var desværre en, der lige slog sig. Ja. Ja. Jamen det vi kan se, det er, at der kommer en gymnast. Jeg nåede simpelthen ikke at se, hvem det er. Nej. Men der kommer en gymnast på 12'eren. På 12'eren mod hinanden. Som laver araber og skal så springe over en, der kommer rullende. Og de støder simpelthen sammen. Ja. Ja. Og Det er det første gang, at der nogensinde er kommet en... og vi kan se, at det er en alvorlig skade. Ja. Vi har heldigvis... Nogle kompetente mennesker. Ekstremt kompetente mennesker. Ja. Vi har professionelle kiropraktorer. Ja. Som lige nu er i gang med at gøre alt, hvad de overhovedet kan. Ja. De har fuldstændig styr på, hvad der skal ske. Ja.
Men der er ingen tvivl om, at det... Det er pisse ærgerligt. Det er bare... Det er ærgerligt. Der kommer sådan noget. Ja. Og jeg ved ikke, om man kan se det, men de er gode til at dække, sådan så at, ja, at han lige får lidt ro dernede. Ja. Jeg tror sådan noget af det, der sådan er... ikke for sådan at skal tale kritisk om nogen andre sådan gymnastikarrangementer eller noget som helst. Nej. Men der er jo ligesom sådan, der har nogle gange været lidt en tradition for, at lige så snart, at der opstår en skade, så skal den gemmes væk, og, ja, den skal, og man skal løftes ud hurtigst muligt. Ja. Vi vælger i face-off at sige, prøv her, det er gymnastens ve og vel, der er vigtigst. Ja. Så kan vi godt som publikum, vi kan godt vente lidt. Ja. Det handler om, at vedkommende, han skal komme hurtigst muligt tilbage og blive hurtigst muligt klar igen. Og derfor så tager vi den tid, der skal til. Og man kan høre publikum bagved, som simpelthen klapper af den gode indsats, de gør lige nu. Netop, ja, at få båret ham væk. Og der er fuld forståelse for det. Vi er tilbage. Jeg har været nede på gulvet, jeg mødte nogle trænere fra Team Jylland og, ja, Fyn, og de var bare sådan, vi vil konkurrere, ja, vi vil ind på banen. Og det man kan se, det er, at vi har Jylland på den ene side, og vi har Fyn på den anden side. Nogle sultne drenge. De er kanon sultne. Ja. Så showet fortsætter, og vi skal selvfølgelig nok vende tilbage med lidt info omkring den skadede gymnast, som slog sig nu her. Vi kan sige, at han er i super gode hænder, og også blevet hentet af nogle gode folk. Men vi skal selvfølgelig nok give en opdatering på ham. Ja. Publikum får lige at vide nu her, at B-finalen er afsluttet, og vi går direkte videre til A-finalen nu her, ja, som altså står mellem Jylland og Team Fyn. Så det er det, vi sådan stille og roligt skal begynde at preppe os på nu her. Og det er jo lidt tid siden, at Jylland og Fyn har stået mod hinanden. Ja, vi skal tilbage til 18. Ja, vi skal tilbage til 18. Sidst var det jo Young Guns, som simpelthen tyrede Jylland ud af stadion, kan, ja, man vist roligt sige. Ja. De overhalede skulle lige indenom. Ingen havde set det komme. Ingen havde set det komme. Ja. Så det bliver utrolig spændende at se, hvilken beef, der kommer op. 20 sekunder. Jylland og Fyn, de har været i den her battle her, ja, rigtig mange gange efterhånden. Jeg kan ikke engang huske, om der er vundet flest af dem. Det er jeg Fyn. Tror, de har vundet. Jeg tror, de har vundet to hver. Ja. Det er virkelig, virkelig fedt at opleve det her. Ja. Det er jo på scenen, han beder med hjælp fra publikum. Ja. Og de er der. Ja. Nu skal vi se noget rigtig fedt. Det er første runde, vi skal i gang med. Hvert hold, de har 20 sekunder, yes, til at indtage banen. Så er der en pause på 10 sekunder, og så går det næste hold på. Det er Fynboer, der ligger for. Og vi starter af finalen nu. Yes. Kom så, Team Fyn. Og det har jo sådan lidt været Fyns trademark de sidste par battles. Det er, at der er mange fælles ting. Og her er altså et lille flashback til da Fyns i historien bedste træner havde dem. Hvem var det? En playground, hvor der blev dunket. Vi tager den med igen. Og nu er det altså Jylland, og de har banen fra nu af. Det er altså også lidt de samme ting, de plejer at gøre. De er gode til at fyre nogle store skud af. Godt, og der bliver lavet en rigtig fin redning af Johannes. God stil. Solid og kram, det er også face-off. Ja, det er også face-off. Og værsgo til Fyn. Sådan, så kører vi.
Der er bare noget fedt i mange, mange spring på samme tid. Kommer der en lille lynlås her. Rasmus Fuglands og Rydahl. Kommer der altså her. Man kan se, at de har fået mundbind på, fordi de sidder tæt. Det er sgu god stil. Det er god stil. En lille gimmick. Også noget, fynboerne er gode til. Så er det altså Jylland. Går lidt døde der. Jeg må også ikke andet ved. Ikke lige så mange kandaster på, på 12-12'erne ad gangen, nej, som Fyn har. Til gengæld så er der skruet op på sværhed. Og det er jo lidt det, der er det fede ved Fyn og Jylland, når de kæmper mod hinanden. At de har hver deres ting, de ligesom dyrker. Fyn er kæmpe konnoisseur for at lave noget sammen. Og hvor Jylland de er lidt mere af dem, som vælger at gå hårdt til værks. Flemming Fredslund har simpelthen valgt at medbringe et af Vejstrups opslagstavler, hvor han har lagt en plan. Jeg ved, om de vælger at køre den tyske klassiker, en 4-4-2. Ja, det er en stor plan, de kører. Måske kører de noget psykisk terror på Jylland. Kasper Weje tegner og tegner og tegner, og han fortæller os. Og han er jo en mand, der er kendt for at råbe utrolig meget. Hvis ikke de hiver checken fra Fynske Bank hjem, så kan det være, der kommer et kub efterfølgende. Ja. Fyn vinder enstemmigt i første runde. Det kan jeg jo godt lide. Lindholmer er jo... Han er hype. Han er hype. Nu er han varm. Han er varm. Ja. Han har også noget, han skal vinde. Ja, han har lidt en redemption. Der var ikke pengene fra 2019 var opbrugt, så der var ikke lige råd til en tavle, så de har en papkasse. Men det virker. De skal altid lige have lov til sådan lige at hotle op efter sådan en runde her. Ja. Der er mega meget taktik i den her sidste finale her. Ja. Begge hold kommer utrolig stærkt fra start. Jesper, vi kan se i bunden af skærmen på scoreboardet, står der 5-0 nu her. Kan du prøve at fortælle lidt omkring pointsystemet i den her battle her? Ja, det kan jeg godt gøre. Altså, det vi kan se, det er, at runde 1, den er vundet klart. Der var 5 dommerstemmer, som gik til Team Fyn. Og hvis man sådan kigger helt ud til højre, så betyder det så, at de får de første point. Ja. Det er ligegyldigt. Det betyder ikke noget, om man vinder, om man får 3 score i forhold til, altså, om der står 3-2 eller 5-0. Det hele giver 1 point. Men det er for at se, at man har vundet. Jylland, de er klar nu. Jeg kan godt lide det der. Ja. Det kan jeg sgu også. Oj, den er nice. Ja. Hold rigtig stærke sekunder, og så bliver der sådan lidt freestyle herfra. Nu er Fyn altså klar. De kommer her med, ja, vi kan godt kalde den tyske klassiker. En 4-4-2. Lad os se, hvad de har at byde på. Kom så. Fucking nice! Kommer Bruce Jesper Brand med en lukket fuld. Ej, den kender jeg, den der. Det er en dejlig armkrog. Har vi Janus Hoved i stukkeren? Ja, tak. Ja. Fedt. Og de går jo direkte ned i en lavdrup. De går jo ud i en lavdrup-landing. Ja. Kom så til Jylland. Anden gang, de skal ind på banen. De har 20 sekunder. Og de får lige hypet publikum. Igen nogle store kanoner. Ja. Kommer meget tæt på Elias der. Den har vi set før. Og den samme reaktion. Så kender vi ham. Hvor er det fedt. Mathias Morsing. Der freestyler. I skal passe på hinanden, gutter. Sådan der. God beslutning, der bliver taget derinde på gulvet. Beslutninger. Alui. Det er fedt at se.
nu er Team Fyn altså klar igen. Og hvis det er en, der skulle have hoppet igennem. Ja, men han kommer der. Kommer der. Men Suga! Han er god over på Pegasus. Ja. Til lukket fuld fuld var det fucking nice. Sådan. Fed, fed, fed hype. Og det var altså anden runde, og vi kan se, at de løber ned til, til taktiktavlen igen, Team Fyn. Team Jylland står altså også og deler de helt store tanker om, hvad fanden de skal byde på. Jeg kan sådan, måske lige i mellemtiden sige, at den skadede gymnast Nikolaj Olsen, som hele tiden har været i gode hænder, han er på vej på sygehuset nu med et brækket skinneben, har jeg lige fået at vide af vores health team. Ja. Han er sammen med sin forældre, altså fuld førlighed i hans ben, og det er selvfølgelig alvorligt, men han er i rigtig gode hænder. I mellemtiden har dommerne givet Fyn sin anden sejr i the battle nu her. Det vil sige, at faktisk også, at hvis Fyn de vinder den næste battle, så vinder de face-off. Så kan de kalde sig vinder af face-off 2021. Ja. Et eller andet sted. Jeg synes, jeg kunne se Jylland hive noget op af baglommen. Det kunne godt være reserveskytsene, der lige... Altså, de står jo dernede, højst sandsynligt har aftalt, at de skal altså springe nu, som havde de en dag tilbage at leve i. Og hvad ville du gøre, hvis du havde en dag tilbage at leve i? Jeg tror, at jeg vil sige, let's go. Men... Vi har jo haft Benjamin Hav på besøg, og jeg har det faktisk sådan lidt. Hvis Fyn de går hen og tager den her, så kunne vi også godt være nogle grådige sataner, der hæppede på ekstra nummer. Fordi jeg kunne virkelig godt tænke mig at se nogle flere af den her. Jeg hæpper ind i mig selv, hæpper jeg rigtig, rigtig meget. Fordi jeg vil gerne se mere. Ja, ja. Ja, lige nu hæpper jeg sgu egentlig også på Jylland. Ja. Det kan blive den sidste battle. Ja. Vi håber det ikke. For konkurrences skyld håber vi det ikke. Nej. Fyn starter ud. Den der tror jeg også, vi har set før, Rallebæk. Ja. Fed hoftepull out. Fed hoftepull out. Og lige nu er vi jo gået ind i en tidsbegrænsning, der okay. Der ikke er. Og de fyrer jo altså et festfyrværkeri af kantspring. Boing boing. Ja, det er bare fandme boing boing. Ja, så bliver der DJ'et på pulten. Okay. Scratchet på nogle steder. Et skud ud til Axel Perra måske. På, han arbejder på TV2. Et penis scratch. En Miller. En strakt Miller fra Magnus Miller. Den er. Han har altså vist stor format. Jeg er så glad for, at jeg ikke er dommer lige nu. Kommer der nogle store skud hernede af. Kommer der et strakt skud. Elias Gren lægger op til en genudsendelse, men det er et program, vi godt kan lide at se. Ja. Kommer altså lige ind fra højre af, ser snittet til at kunne hive en strak fuld af Johan Juhl. Fuldstændig loco. Jeg har sådan lidt svært ved at vide, hvad jeg skal sige. Ja. Fordi den der kan gå begge veje. Ja, den kan gå begge veje. Altså, jeg har aldrig set noget lignende af Jylland, der fyrer så mange kantafspring.
Holdene er egentlig bare gået ud til deres taktiktavler, ja, som om at det her ikke betyder noget som helst. Ja. Lægger planen for den næste battle. Ja. Men hvis dommerne beslutter sig for, at han er ved at holde om at komme ind nu. Fordi at hvis Team Fyn, de vinder den her, så vi kan se karakteren. Så er der ikke nogen grund til at snakke mere taktik. Nej. I får tid efter karakteren, Nielsen. Kom herind, Jylland. Kom herind. Mens vi står og venter, så kan man jo sige, at eller så kan jeg fortælle, at en af dem, som er med på Team Jylland, Mads Rytter, har en Instagram-profil, der hedder A Cappella Rytteren, som man måske kender til. Og rygterne går på, at den bliver genåbnet i 2022. Så hvis man godt kan lide A Cappella, så synes jeg, man skal gå ind og følge A Cappella Rytteren. Hvem synes I to er? Det var en god historie, Rasmus. Jeg hørte ikke noget som helst af den, fordi at, jeg er fuldstændig spændt i maven lige nu. Hvem tror I, der vinder? Det er ikke til at sige, men jeg tror, at Men in Black vil rigtig, rigtig gerne hyre nogle af de her publikummer til at råbe med på deres demonstrationer, fordi der er altså rigtig god gas på. Ja. Det er altså Team Jylland, der får den første stemme. Fyn, der får nummer 2 stemme. Der står 1-1. Jeg siger Hayes. Jeg siger 1 til Jylland. Hayes giver den til Jylland. Det vil jo faktisk sige nu, Mikkel. Du kan afgøre det. Vi tager en runde til. Vi tager en runde mere. Vi tager en til. Vi gør det live. Hvem synes du, der var den tredje runde, hvis du tager Jylland? Du tager Fyn. Det vil sige Fyn, I vinder runden. Nej. Ej. Malte. Undskyld, så er det forkert. Ja. 3-2. Nej, jeg skal lære at holde mund, ikke? Jeg kommer til, og jeg, lige nu der, det giver ikke nogen mening for alle jer, der er med på livestream. Nej. Malte, han lavede en lille regnefejl. En lille regnefejl. Ja. Og så er det sådan helt naturligt, at man prøver sådan at hjælpe ham, selvom at man står 100 meter væk. Selvfølgelig vil man ikke høre, hvad vi siger. Jylland, de vandt med 3-2. Ja. 3-2. Ja. Man kan se det på scoreboardet. Yes. At der står altså 2-1 lige nu, ja, til Fyn. Fyn, de har stadigvæk, hvad kan man sige, set og match. Ja. Hvis de vinder den næste, så vinder de det hele. Jylland, de skal have de næste to. Og nu har jeg fuldt Fyn de sidste par dage, og egentlig været med ind over processen. Og de har blandt andet Kasper Veje, de har Kasper Veje og Flemming Fredslund som træner. Det er ikke personer, der bare går ind til det. Det er to mænd med en plan. Det synes jeg er meget tydeligt at se igennem hele konkurrencen. Ja, Rasmus, hvad betyder Fyn egentlig? Jamen altså, det er jo sjovt, du spørger. Fordi at, det kan være, at vi lige skal se den her runde. Og så kan jeg fortælle, hvor Fyn kommer fra. Vi skal se gymnastik nu. Det er jyderne, der starter. Yes. Det man kan sige nu også, det er, ballet det er åbent nu. Vi kører runde 4. Det betyder, at nu kører vi altså bare halvandet minut. Ja. Holdene, de skal selv ind og overtage de billeder der. Der kommer ikke til at være nogen pauser i det her. Og vi ser altså noget satire igen fra fynboerne af. De laver, jeg ved ikke, hvad man vil kalde den der, men den skal måske først sendes efter sengetid. Det er igen noget, der ikke vil være tilladt på TV2. Ja. Lidt over et minut i den her. Eller er der et minut tilbage? Nej, så meget svært. Ja, så sekunder tilbage. Hvem har lyst til at gå ind på banen? Hvem har lyst? Fyn går ind og tager den. Noget, de altså er rigtig gode til. De er. Hvad så? 20 sekunder. Jylland, de har en sidste chance. Ja. Jylland har en sidste chance for at komme ind. Svendborg vandt et del. De dobler ud af. Det er efterhånden ved at være inden farvefjernsynet. Der var der en 10 sekunder tilbage med sådan noget her.
Vi har altså en gammel handkat, Martin Vibæk, der går lige går ind og viser, at han stadig kan skrue. Fuldstændig vanvittig runde. Ja. Og det er, når vi kommer ud i de her sidste runder her, ja. så går det amok. Fyn går ind og viser, at de er gode til det med humoren. Jylland går ind og viser, at de er gode til at være fucking sindssyge. Ja. Ja. Og man kan jo sige... humoren er et dejligt redskab. Ja, det er sværhed også. Og apropos humor. Ja. Hvis man har siddet derhjemme i mange år og overvejet, hvor kommer ordet Fyn fra, så kan jeg fortælle, at navnet det faktisk er identisk med ordet føn, som betyder blødt hår, dun eller fnuk. Er beslægtet med udsagnsordet at fyge. Og samme ord findes i forledet stednavnet Føns på Vestfyn. Muligvis har navnet Fyn oprindeligt været navnet på dette område i betydningen det visdomssuste område. Den kan man skrive det, bag øret. Og med det, så synes jeg, vi skal rette fokus ned mod første dommer, der giver en karakter. Det er Helle Varmen, han giver et point til Team Jylland. Jylland får den igen! Det betyder, at hvis Speedy han også udnævner Jylland som vinder, så tager vi en runde til. Det gør vi. Kunne måske godt være, at man skulle genoverveje Christoffer Hayes. Har kun stemt på Jylland. Altså ren lyst at sige, den her får de altså ren bord. Ja. Clean sheet, 5-0. Og det betyder, hvad betyder det, Jesper? Jamen det betyder, at vi skal ud i den runde, som vi allerbedst kan lide. Ja. Den femte runde. Den femte runde. Og det er som regel der, hvor, som vi kan se på skærmen nu også her, der bliver lagt taktik, men alt i kroppen sidrer. Adrenalinen pumper rundt, og det gælder egentlig om at huske de aftaler, der er blevet lavet, og om at holde dem. Ja. Og så tror jeg også, at det bliver sådan, at de sidste par minutter, eller de sidste par sekunder af battlen her, der plejer det simpelthen bare at være et stort virvare. Og det, I måske sidder og ser lige nu, det er, at man kan se, hvordan der bliver lagt taktik. Og der bliver råbt og skræget, og begge hold ved fandme godt, hvad det er, der er på spil. De har prøvet det før. Rasmus, du har stået dernede på scenen. Jeg har stået dernede, og jeg har mærket, hvordan man er blevet råbt i nakken om, nu gør vi fucking det her. Og det er altså nu, det gælder. Så jeg ved, hvor anspændte de er dernede lige nu. Og som man kan se på scoreboardet, så er det altså fordi, at begge hold har hver to disciplin sejre. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Runde sejre. Ja. Og det er altså bedst ud af fem. Det betyder, at første tre sejre vinder. Vi skal til femte runde nu her. Ja. Det har været en fuldstændig sindssyg aften. Altså, ja. Det har været en konkurrence, som har været jævnbyrdig lige fra allerførste runde. Vi har haft hold, som har været oppe. Vi har haft hold, der har været nede. Vi har Team Jylland mod Team Fyn lige nu. Det er femte runde. En ting, som vi kan være helt sikre på nu, det er, at vi kommer til at finde vinder. Ja. Det flyver. Der kommer en fucking vinder. Stændig sindssygt, det her. Så sørg for at nyde det sidste. Det bliver vanvittigt. Det er altså Fyn, der starter. Det kan der jo både være fordele og ulemper ved. Sidste runde. Gør det i bedste gutter. Lad os gå hinanden og fyre den af. Og så skal vi altså lige have det sidste halvandet minut af Face-off 2021, før vi kender til vinderne af den her konkurrence. Der skal lige høre herude i halen. Er I klar til at få afgjort den her konkurrence? Det er lidt som stillhed før den helt. I morgen er svært, vi lås os inde med vores familier. Spiser os tyk og fede. Snestormen i 98. Jeg tror faktisk, det var 99. 99. 3. december 99. Ja. Så er vi i gang. Hey! Der er så rigtig mange fede ting. Ja. Jylland starter stille ude for første gang.
vælger altså på satirisk. Åh, hvor er det sindssygt! Hvor er det vanvittigt! Kaboom, fuld ind! Og Bossing! Hvad har Fyn? Hvad har Fyn? Tilløb til noget stort, strak, fuld harp. Han er okay, han er okay. Han er okay, han er okay. Simon Vibæk, der kører whip heel, whip heel, whip heel. Kommer Magnus Lindholmer. Double strike, whip. Double lukket. Double lukket. Fortsætter. Kører hele vejen tilbage. Åh, oh, hvor er det fedt! Ej, hvor er det vanvittigt. Der er 30 sekunder tilbage. Jylland tager ind og totalt dominerer gulvet. Elias prøver igen. Den har vi. Den er for det tredje forsøg efterhånden. Dobbelt stræk. Hele vejen bliver grebet ud af banen. Øj! 10 sekunder tilbage. Åh! Oh! Ja! Nej, hvor er det sindssygt! Det går fuldstændig sindssygt! Det går fuldstændig sindssygt! Det går alle vejen ned ad banen! Var det 4,5? Jeg tror fandme, det var 4,5. Jeg er ikke sikker. Jeg er virkelig ikke sikker. How det many twist was that? Og vi kan ikke engang, selvom den er filmet i slow motion, så er det ikke engang, så kan det stadigvæk svært at se. Den synes jeg til gengæld var rimelig klar til Jylland. Der er en fuldstændig vanvittig stemning lige nu. Inde i hallen. Jylland har publikum med, og der bliver råbt og skræd. Det er helt sindssygt. Det er jo herovre, Lars Lillehold er fra. Og lige nu, der er halvdelen af Frohm Horsens klar på at svinge deres krop frem og tilbage og fra side til side. Ja. Ja. Heldigvis så er det ikke os, der skal bedømme det her. Heldigvis ikke. Vi har nogle dommer om bag os, som ved næsten lige så meget om gymnastik, som vi ved. Ja. Vi har jo en fysisk træner, der har udtalt, at 2-0 er den farligste føring. Og det kan vi jo måske få bekræftet. Ja, det bliver spændende at se. Det bliver spændende at se. Dommerne er ved at give deres point. Helge Vammen blev den første dommer til at give sine point til. Og Johanne giver den til Fyn. Der står 1-1. Johanne Nørby giver den til Fyn. Lad os se, om han er farvet. Giver den til Jylland. Det vil sige, hvis Pilgaard tager Jylland, så er de vinder. Hvis han tager Fyn, så går han over til Jakob på beslut. Det kan altså ende med, at det er overdommeren. Yes. Jylland vinder! Vi har 21! 10 er tilbage! De har lige holdt et års pause. Et sabbatår, kan vi kalde det. Ja. Et sabbatår. Et fjumreår. De viser altså, at de stadig godt kan være med på beatet. Ja. Jeg synes, det er fortjent efter battlen. Ja, det er. Jeg kan se, at der er kameraer nede på de der drenge der. Skal vi ikke bare lige holde 10 sekunder, hvor vi bare lige nyder? Ja. De der gutter der. Ja. Kæft en omgang. Det er det. Ja, det er jo en seksretters med hele... Ja, den har både været vendt og rørt og dampet og røget. Den går på sådan en Michelin-restaurant. Hold op. Ja. Ja, jeg er sådan lidt... jeg ved ikke, det ender jo med, at det simpelthen er Team Jylland, der vinder Face-Off 2021. Ja. Det har været den tætteste konkurrence, jeg nogensinde har oplevet. Det gik op og ned. Ja, altså det var jo en rutsjebane af følelser. Ja. Det må have været igennem dernede. Ja. Ja. Man skal jo gå så muligt meget igennem, før man vinder Face-Off-trofæet og det halve kongerige til sidst. Og hvor har vi set en fed konkurrence. Det er utrolig fed smag. Og jeg tror sådan, jeg tror roligt, at jeg kan sige sådan, uden at jeg kan se, hvad der sker om bag mig, så kan jeg roligt, jeg kan sige, at jeg tror, vi bliver filmet lige nu. Ja. Men sådan ret fed. Ja. Jeg tror, der er ret fed baggrund på lige nu. Ja. Vi kender musikken. Vi har 12 drenge, som skal,
som skal fejre det i aften. Jeg vil også sige, Team Fyn, de kan altså også godt gå hjem, selvom at der er ingen tvivl om, at de... De kan 100% at gå hjem med guld, men... De kan 100% være stolte af sig selv. Og det vil jeg sige, det kan alle holdene. Ja. Altså, alle holdene har leveret et utroligt højt niveau, taget i betragtning af, hvad vi er kommet fra for en periode. Ja. Altså, sådan, det er jo... Det har været svært i starten at kunne træne. Og så har man kunne træne lidt, og så har man måske ikke kunne træne, og så har det været lidt hårdt at komme i gang og sådan, men alligevel går de ind og viser et niveau, der er lige så højt, som de kunne have vist, hvis det var, at der ikke havde været noget. Og det kræver altså bare, at man er pisseprofessionel. Og det er de gutter dernede. Jeg tror også, vi bliver nok også lige nødt til sådan at sige i forhold til, ligesom med skateboard og ligesom med skiløb og så videre, ja, der, så er det jo også en sport her, hvor det er kroppen, ja, der er det primære redskab, og det er at presse grænsen, der sådan, ja, hvor X-faktoren ligger i på en eller anden måde. Og det betyder jo også, at nogle gange så går det desværre galt. Ja. Og det så vi i aften, desværre. Det er desværre, altså det er jo også sådan, man kan sige, det er ubarmhjertig præmis. Det er en sjælden del af gamet. En sjælden del af gamet. Vi er bare færdige til sidst. Det er fandme også hårdt. Det er fedt at være med. Konkurrencen den er slut. Ja. Og jeg glæder mig så meget til, at vi skal stå her igen. Ja. Jeg har måske sådan en lille smule insight i forhold til, hvornår det måske kunne komme til at ske igen. Okay. Og vi har aldrig haft det så sjovt, bro. Hold kæft, det var sjovt. Nu siger jeg bare noget, som... Sjovt, som jeg ikke lige ved, om jeg har mandat til, men jeg gør det alligevel. Ja. Jeg vil sige til alle jer derude, som tænkte sådan, det var... Forhåbentlig har I haft en god oplevelse. Og hvis I godt kunne tænke jer at komme ind og se det her live, så sæt et forsigtigt kryds første weekend i juni. Fordi at der kunne der måske godt komme lidt fedt. Et eller andet fedt. Ja. Det har været fuldstændigt fantastisk, og jeg tog med. Ja, tusind men, tak. Det har været så fedt, ja, at ja, kunne være her, ja, og det er, at man ikke har kunne stå nede på gulvet, ja, og være en del af det. Altså, jeg vil gerne sige, ja, tusind tak til jer. Vi skal sige en, ja, endnu større tak. Fucking meget tak til... At gymnastik i Danmark og i Norden er så sindssygt, som det er. Altså, de bliver ved med at komme med nye tricks, som vi ikke har set før. Ja. Ja, det er bare fedt. Vi skal sige tusind tak til alle vores partnere, som er med til at løfte det her til et niveau, som det ikke har været før. Mit navn, det er Jesper. Jeg hedder Rasmus. Og jeg hedder Henrik. Vi ses igen om et godt halvt år. Det her, det var Face Off Crew 2021. Tusind tak for i aften. Vi ses.